gerne hjælpe. Som helt hænger ulykkeligt sammen. Og så er der sådan forskellige epoker, som vi får beskrevet. Der er en gammel forståelse omkring ejendomsret og monopol. Og det der med at have magt, i stedet for at have ret, det dykker vi meget ned i. Og hele det her forretningsprincip, som vi står midt i lige nu, og som vi lever under. Og så går vi videre til en anden del af foredraget, som kommer til at handle om højintellektualitetens epoke. Jeg har øvet mig det ord. Og det er jo fordi, at der er også en anden måde at indrette på, end vi lige er i gang med nu her, og det kan være meget interessant at se, hvad det så er. Og det er blandt andet også at blive klar over loven for tiltrækning, men også loven for stækning. Er der nogen, der kender loven for stækning? Nej, jeg kender det ikke ordet. Så der var alligevel lidt nyt også for folk, der synes, vi har et godt greb det her. Det er jeg glad for, det er også lidt nyt. Loven for stækning, den står ret tydeligt, når man så lige får læst efter. Og der er jo hele tiden flere lag i det her, når vi snakker økonomi, der er både det personlige plan, som vi kender fra vores eget liv, men så er der også den nationale og internationale plan. Og der kan godt afsløre, at vi kommer ind på noget, der hedder verdenskommunisme. Og det er et ord, som man nok har stødt på i historien, men her er en lidt anden udgave af, hvad det så kan være. I kan være rolig med, at det ikke er en henvisning til noget, der er sket her i historien, det er mere en henvisning til det, når selvstændige, udviklede, individuelle mennesker, der har fodfæstet og hviler sig selv, kan gøre med hinanden og bygge samfundet op på. Er det sandt? Meget. Meget spændende. Yes. Ja, det er vant og vedkommende. Ja, meget. Det er godkendt. Vi giver et gas. Jeg må ikke gøre det så hurtigt. Vi skal det hele med. Vi skal det hele med, og vi dykker rundt i det, og jeg har bedt om at få en helt formiddag, fordi jeg kan lide detaljerne i det her. Vi kan nemt lave de overfladiske smarte ord om, at ja, vi skal det og det og det. Men vi skal ned og grave lidt i præmisserne, og vi skal ned og forstå, hvad er det for nogle fænomener. Og det er også derfor, jeg kalder det fænomenet rigdom, fænomenet fattigdom. Det er ikke en objektiv ting, det er en subjektiv ting. Yeah. Så indledning fra Jens Erik starter nu, og det er med en tak. Helt vildt meget tak. Tak til Agnew Højskole for at lave de her rammer for os i den her weekend. Tak for de her mennesker, som har sat det her kursus i gang og sætter muligheden for, at vi kan dykke ned og nørde lidt i nogle ting, som vi hver især går rundt med, og som vi kan bruge hinanden til at sætte fokus på. Tak til de mennesker, som har hjulpet mig med at lige at få det her finpudset, fordi at det er første gang, at jeg fremlægger det her emne. Jeg har gået og tænkt på det i mange år, og det er en stor dag for mig, fordi i dag får jeg lov til at præsentere nogle af de tanker, jeg har gået med. Så dermed også en tak til jer, der sidder her. Tak for det. Har du det godt? Kører. Ja, det er godt. Det kører. Fordi nu er vi i gang. Tak til jer, fordi at jeg går jo rundt med det her nørder i det, men jeg har brug for andre til at inspirere mig og til at se, at man er noget, jeg skal lige revidere hele tiden. Så det er jeg rigtig glad for, plus at den glæde over den småbog Kulturens Skabelse, som jeg lige skød med det før, og som jeg stadig den glæde over den lille bitte pjosker her, den er så kæmpestor, så jeg kan slet ikke have den inde i mit min bryst, altså, jeg har bare lyst til at dele med alle mulige. Og da jeg læste den første gang, så havde jeg tænkt, at den skal husstandes omstilles. det er så, ved at nærlæse, så kan jeg godt se, at det hjælper ikke noget, jeg siger. Du er nødt til bare at nørde lidt med dem, der synes, det kan være interessant, og så må resten gå ud og se, når de synes, de er klar. Men i hvert fald så er det for mig en kæmpe indgangsport til et kæmpe verdensbillede, som begynder at sætte ting på plads for mig. Men den er talt lige til mig, den er skrevet lige til mig. Og jeg kunne godt læse med, men da jeg læste den, jeg tænkte mig, sådan mand, wow, det er sket. Så når jeg snakker om, at vi skal snakke om penge og noget, så er det kulturens skabelse, det er den, der er helt omdrejningspunktet, og det er min måde at præsentere en bog, som i pixieudgave giver os lidt føling med, hvad er det, vi måske skulle tage at satse på, hvis vi virkelig skal bygge vores liv solidt og godt op. Og hvorfor er det, at det betyder noget for mig? Det er fordi, jeg har haft så mange spørgsmål hele mit liv. Jeg har været fuld af undren, helt fra barns ben, fordi jeg tænkte,
Det er en mærkelig måde, vi har lavet det her samfund på. Hold da for det skørt. Og hvor er det mærkeligt. Og hvor er det uretfærdigt. Og jeg vidste næsten ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv. Nu er jeg blevet lidt hårdhudet og hårdhjertet og sådan noget tyskabet og sådan noget. Så nu står jeg bare på morgenen og tænker, så er livet og verden. Men som ung til tænker man, kan det ikke være rigtigt, at der er nogen, der vokser op nogle helt andre steder end mig, nogle helt andre livsvilkår. Kan det ikke være rigtigt, at der er nogen, der skal gå og have det hårdt på den her klode? Hvorfor kan vi ikke indrette anderledes? Og de spørgsmål har jeg ikke aldrig helt pakket væk. Også fordi, at jeg synes, vi ville kunne gøre det ved. Og jeg kunne godt se, at selvom jeg gav alle mine penge til de fattige, så ville det forslå som en skræd i helvede. Så det var ikke nok. Der skulle ikke være en anden til. Jeg husker der helt fra ungdom, at der var et band, der hed Bifrost. Nogen kunne huske det. Ja. De var søde og sjove. Ja, og de sang blandt andet Miraklernes Tid. Mm. Og der er den her sætning, når verden vil min, er der intet at eje. Selv de alvorlige får lyst til at lege. Og hele sangen handler om en kæmpe, kæmpe drøm, jeg på en eller anden måde havde inde i mig. Jeg tænkte, det er da sådan, vi skal lave det. Men de virker også bare uopnåeligt. Og jeg tænkte bare, ja, så kan man sidde og drømme lidt på sit værelse, så kommer man bare ud i en verden, hvor det bare bing og så kan man, ja, og hvad hjælper det at sidde her og tænke på, hvordan det kunne være, når det hele bare er pushing i. Men ikke som mindre, så er det dejligt, at der er nogen, der sætter ord på de ting, man selv synes, man kan fornemme. Kunne det ikke være rigtig fedt? Jeg er nemlig at gennemskue, så I afslører mig hurtigt. Men altså, jeg var jo på dansesrejse, men jeg kan ligesom afsløre det. Jeg var på flugt. Da jeg var blevet student og havde haft et småjob som handicaphjælp, og jeg har arbejdet i en helsekostbutik, og så der, og jeg tænkte bare, så pakkede jeg en lille bitte rygsæk, og jeg fandt sådan en militær sovebus på et overskudslager, hvor der var ærmer i, så kunne bruge sin jakke. Og så kunne jeg altså bare lige have en kniv og en neglesaks og en tandbørst. Og så tænkte jeg, nu skal jeg ud, og så bare, det er jo simpelt, og jeg skal bare lade verden væk. Og jeg tog ned igennem Europa, jeg blaffede lidt, jeg gik lidt, og det gav mig et billede af, hvor simpelt er livet egentlig for noget. Og jeg blev faktisk meget klog. Jeg endte nede helt sydspidsen af Portugal, San Maria-spidsen der, et eller andet. Jeg stod der og kiggede over, at landet havde færdig kommet længere. Nå, så vendte jeg tilbage igen, men han fandt lige ud af det, jeg skulle. Fordi jeg fandt ud af, at hvis jeg fik lidt mad, og ikke noget at drikke, og et godt sted at sove, den der militære sovehus, den kunne godt varme mig lidt, og så nogle gange var der nogen, der... jeg blaffede mig, de sagde, at det var sjovt i vores lade, eller et eller andet. Så jeg klarede mig jo fint. Altså, man skal også have lidt penge. Så jeg løb også tør for penge, det var lidt træt. Men i hvert fald sådan helt basalt, så var det egentlig ikke så meget, der skulle til for at holde en kørende. Fandt jeg ud af, det var en fed erfaring. Og den allerstørste erfaring, jeg fandt ud af, jeg kan ikke bare være alene. Hvad? Jeg kan ikke bare være alene. Ja. Jeg har brug for nogen. Jeg har brug for at relatere mig til nogen. Det var faktisk lidt dejligt at komme tilbage til Danmark, der havde jeg nogle venner og familie. Så det var også et behov, et basalt behov, jeg havde. Så klog blev jeg. Men stadigvæk skulle jeg så finde ud af, hvordan skal jeg så indgå i det her sindssyge samfund, som jeg egentlig ikke har lyst til at være en del af, men som jeg er stedet egentlig. Jeg er indlejret i det her samfund. Og jeg søgte på en eller anden måde at søge det, hvor jeg trods alt bedst kunne forlige mig med. Jeg var fx med i rentefri JAK andelskasse, og noget, nogen har stødt på igennem livet. Ja, der er nogen, der ja. Så, så kort fortalt, så er det både en forening, som arbejder for det her, den her samfundsbank, som ikke skal styres af statsmagten, men af folket, og som skal være rentefri, og hvor hele ideen er, at produktionsmidlerne og menneskerne, det er de eneste værdier, der er i samfundet, og pengene er bare et byttemiddel, som skal forvalte, at det her liv, vi nu lever, kan foregå. Og det er jo noget, der startede der i starten af 30'erne i Danmark, og hele vejen rundt, fordi de hysteriske kendinger på Wall Street havde krakket hele verdensøkonomien i 1929. Så der kom jo en kæmpe bevægelse på, at det kan ikke være rigtigt. At bare fordi der er nogen, der begynder at spekulere i vores allesammens værdier, at så skal vi pludselig være fattige alle sammen. Altså, bare fordi de har misrygtet deres opgave om at forvalte de her omsætningsmidler, som hedder penge.
Nå, så det har jeg studeret sådan sideløbende hele tiden. Det gav mig alligevel ikke sådan en tryghed, at det var fedt at sætte fokus på. Det var fedt at sådan sige, nå, men kan vi gøre det på en anden måde, og hvad er det, vi skal arbejde for? Men det var lidt for pulsen, for der var ret mange, der var interesseret i det. Og selv vores lille rentefri bank, som jeg elskede at være en del af, fordi der var aldrig skandale om dem, med direktører og hvidvask eller noget som helst. Og når man ringede, så sagde de, hej Jens Erik, og sådan, og ved du hvorfor de var så søde? Det er fordi, jeg selv har ansat dem. Hvor er det godt. Det er da fedt! Når du har overstået på kassen, så gav vi bare penge til os selv. I stedet for at sige en anden fed direktør eller en anden aktieholder eller et eller andet. Og det har vi stadigvæk. Jeg er stadigvæk medlem og glad for det. Men det gav mig ikke ro. Det gav mig en god følelse, men ikke ro. Og det er det, jeg har søgt hen til. Jeg har fred med tingene. Jeg kan ikke lide den her uro om, at hvad er det, vi er på vej mod, og hvordan skal vi redde det her, og alt det der. Genkender I noget af det? Ja. Mm, absolut. Så jeg har brug for et eller andet. Jeg skulle have et eller andet på plads, men som en reflekteret ung mand, så begynder man jo at få sådan lidt pejling. Man begynder at lave sin egen forståelse af tingene. Når man nu ikke har den store visdom, det har jeg ikke, så får man lige, så hæver man det ind, man nu kan. Nu skal I se, hvad man sådan kan begynde at få den sammen, når man er sådan en tænkedreng her. Mm-hmm. Så sagde jeg, okay, jeg har fundet ud af, blandt andet på min dansesrejse, ja, fattigdom, definition på mennesker, der ikke oplever, at de har nok i det, de har. Det var sådan, der var jeg kommet frem til. Fordi jeg mødte både rige mennesker, altså mennesker, der havde meget, og mennesker, der havde lidt. Men som du beskrev fint, Connie, så kan det være folk, der lever i nøjsomhed, og egentlig ikke har så mange midler, men som egentlig glæder sig over det, de har, og trives med det. Og hvor jeg så også oplevede det modsat, at fattigdom, det er virkelig mennesker, som egentlig som har styrkende rige, men som bare ikke kan få noget. Det synes jeg var en fattigdom for mig. Mm. Og en anden, nu er der jo nogle gode ordsprog, man også som kan tage her i folkedybet, ikke? Og der er for eksempel det her fantastiske ordsprog, hellere rig og rask, end syg og fattig. Er det ikke sådan noget? Og hellere give penge rask væk, end have sygt mange penge. Så det var sådan nogle ting. Og det kan man i hvert fald sige om mig, jeg har aldrig haft sygt mange penge. Så jeg har i hvert fald fulgt det der ordbrød rigtig godt. Nå, skal vi prøve at finde ud af, hvad det er noget? Økonomi, ja. Det kan siges meget simpelt. Officielt så er det jo et byttemiddel. Officielt er det jo en ting, man har opfundet, at man ikke gad at slæbe rundt på en okse, fordi man skulle ud og købe en plov. Men at man så fandt en eller anden mønt, eller en eller anden sten, eller et stykke guld, eller et eller andet, som kunne være byttemiddel, så at man ikke skulle slæbe rundt på de der okser, hver gang man skulle ned og handle. Så det er jo sådan set fint nok. Og sådan har det egentlig også, tror jeg, været i nogle tusind år med de penge der, som fisk rundt. Men i og med, at vi jo nu er i en periode, der hedder Ragnarok, hvor vi kulminerer ting, hvor det tingene går op i en spids, og vi skal virkelig gøre tingene ekstreme, så har man i den grad lavet et genialt træk, der hedder, at nu tager vi ikke bare penge som et middel, men som et mål og som et investeringsobjekt. Og det er jo de her, undskyld ordet, hypotetiske kællinger, men det kalder man de der børshandler i New York, ikke? Fordi de reagerer helt vildt. Ikke sådan særligt roligt eller på menneskehedens vegne, men sådan på deres egne mig. Og hvordan kan jeg sikre mig bedst? Okay? Så derfor kalder man det ikke meget fint i det udtryk. Der er ingen, der kan det her. Så penge er et kæmpe, kæmpe fordrag i sig selv, men jeg vil skrive lidt hen over det, bare for at sige, at hvis vi lige holder fast i, det kan enten være et investeringsobjekt eller et byttemiddel. Og så er de i øvrigt rare at have, fordi vi netop ikke skal slæbe rundt på ressourcer og ting, men vi kan have det. Og vi kan faktisk ikke undvære det. Altså i Danmark, der kan man ikke leve, også selvom man er selvforsynende, og man bygger sit eget hus, og man går ud og fælder sine egne træer og laver brænde af sit pinefelt og noget. Altså, vi har brug for penge. Ikke sandt? Jo. Så vi er nødt til bare at sige, jamen det skal vi leve med og gøre med. Nå. Men hvad er gæld så? Man kan jo sige, at det er jo så bare det modsatte. Men det er det ikke helt. Fordi, nu tager vi den næste linje, at verdens gæld overstiger i enorm grad mængden af penge. Hvordan kan det så gøre? Er nogen, der ved, hvordan det kan gøre?
Men den 100% har jeg egentlig tænkt på at tage frem. Det er også bare en kilde. Det er bare varm luft. Ja, men man kan da så gøre. Det er nemt. Dengang gik jeg i 33, inden det kollapsede i 7, der kunne jeg bare oprette en bank, sætte en million ind, så låner jeg 33 ud, og så forrenter jeg dem, og så kører vi. Det er det, der foregår. Det er det, der foregår, og det skal vi dykke lidt ned i senere i fordragen. Nu giver jeg bare lidt overblik over, at jeg har ikke lige opdateret det sidste tal, men sidste gang, jeg dykker i det for 10 år siden, så var verdensgæld cirka 10 gange så stor som mængden af penge. Og hvem er det, der skylder penge? Til hvem? Det spørger folk ikke om. Det kan jo også kun gå så længe, at man har tillid til det. Og hvis tilliden falder væk, i gamle dage var det jo sådan, at der skulle være guld som dækning for pengene. Yes. Det er der jo ikke mere. Så længe man har guld tillid, nu. Går det. Ja. Hvis tilliden forsvinder, så ramler det. Siger du, det er et pyramidespil, vi lever i? Ja. Nej, jeg er ikke her med pessimist. Nej, men det er et pyramidespil. Nå, pyramidespil. Nå, ja. Fordi det er fuldstændig rigtigt. Nogle siger varm luft, nogle siger tillid. Det, vi har bygget et system op, og det skal vi dykke ned i lige om lidt. Men hvis alle dem, der var kreditorer, sagde, at nu vil vi godt have vores penge, så var det. Og det gjorde de i 7. Det er der kriserne kom. Fordi så, når folk bliver bange og ikke har tillid til systemet, så siger de, at vi vil have penge. Jamen dem har de er der ikke, og så kollapser bofferne. Meget spændende. Så der er noget usundt, der er noget ubalance. Det er uden for livslovene, vil han Martinus sige, som vi i den grad får ord på. Fordi jeg har vildt mange ord med i dag, fordi en så vil egentlig bare, i stedet for at stå og fortælle de her forlov, så vil egentlig bare bruge 3 timer på lige at og læse bogen op i 3 timer. Men nu tager jeg den altså lige på den her måde. Okay, så lige sætte læse bogen. Men der kommer en del citater her. Er det ikke interessant? Jo. At vi går i står roligt op om morgenen og videre, at vi lever bare på en bombe, der hele tiden med hjemme mellem rum springer, og så kollapser ting, og så bare med at håbe det bedste. Men det er fuldstændig rigtigt, som Jørgen fortæller her, at vi her i Ragnarok har fundet ud af, at man kan lave et gældspapir, og så kan man skrive det på det, og så skylder man nogle penge. Og dem, der har lavet gældspapir, de har ikke noget bag ryggen. De har bare et papir og en kopimaskine. Og så går det bare i gang med at hænge penge ind. Smart. Fantastisk slaveri. Og det er også det, jeg har oplevet på min egen krop. Jeg for nogle år siden, en del år siden, så jeg havde et hus til mine børn, og så gik jeg ud og lånte 1,5 million, fordi den havde jeg ikke lige, og det er fint nok, det gør jeg lige. Og det var 5% rente, og jeg tænkte, det er fint nok, det er jo ikke så galt, sådan noget der. Og så skrev jeg under på et stykke papir, og de penge, det var ikke nogen steder, de fandtes ingen steder, de penge. Den 1,5 million, det var bare talt på et stykke papir. Men ikke så mindre, så jeg fik den der hus der, det var rigtig dejligt, det var mit hus, tror jeg. Ja, men følelsen, det er også rart, ikke? I hvert fald så, da jeg sådan kom til at regne efter, så tænkte jeg, med rentes rente og afdrag og gebyr og alt muligt, så ender jeg med at betale 3,5 millioner. Og det er det slaveri, vi alle sammen lever i, og vi er bare indlejret i det, og vi hopper i det, og det blev ikke bedre, da jeg så lige ville bygge 40 kvadrater med til, og så lige skulle have en halv million mere. Så er man bare slaveriet. Og når jeg står op i morgen, så tænker, hvad skal jeg lave det? Jeg skal betale af på det. Nå, det. Jeg har fået en frihed, og jeg har selv rådet mig. Altså, man skal, nogle gange skal man faktisk ikke tænke alt for meget af det her. Men nu gør vi det lige. Så lad os få det overstået. Lad os se, om vi kommer godt igennem. Hvad er inflation og monopoler? Fordi jeg kan sige, okay, 3,5 million, jeg ser, at jeg skal betale for den her landen. Det går nok for inflationen ned og noget af det. Men det er en strenge trøst. Det betyder jo også, at så skal jeg også arbejde hurtigere. Jeg skal være mere effektiv. Rente udhuler alt værdi i hele samfundet. Renterne er en gift, som hele tiden siger, det der, den er 100 kroner værd, men i morgen er den 101 kroner for at købe den her. Vi skal hele tiden udhule vores værdier. Vi skal hele tiden have mere. Vi skal hele tiden effektivisere. Og jeg mærker på min egen krop. Jeg arbejder med rehabilitering af mennesker med kognitive og fysiske og psykiske udfordringer. Og mange af dem er stressramte, og jeg vil kalde dem kriseinvalider. Nogle af dem. Vi lever... Kriseinvalider. Vi lever i et tempo og et samfund og en opbygning, hvor vi bare hele tiden skal være mere effektive, og vi presser vores husdyr, vi presser os selv, vi presser hele naturens ressourcer til det yderste. For et økonomisk system, som hele tiden skal have mere.
hele tiden vil suge værdier ud af produktion og liv. Det lyder ondskabsfuldt, det er det ikke, men det kommer vi til, men det er ubehageligt. På mit eget tilkommende, det arbejde, jeg startede på i 2007 som vejleder og konsulent, der havde jeg et måltal, der hedder 28, nu har jeg et måltal, der hedder 42. Og jeg har lige fået præsenteret, at jeg skal have et måltal på 50 inden for et efter år eller to. Og sådan, vi vender os til i moderne samfund, sådan er det bare. Jamen, det er fint, vi skal effektivisere. Og der er ingen, der rigtig ved, jamen, hvor bliver den effektivitet af? Hvordan får vi i verden genereret så meget værdi, uden at det så giver noget fred på det her tidspunkt? Hvorfor får vi ikke? Altså, det bliver bare, alle styrer rundt, forvildet rundt i det her samfund. Og derfor er det fedt, at sådan en lille pjoske kommer de lige til at skære igennem og sige, hvad er det, vi har gang i? Så det skal vi i gang med. Og Martinus, han nævner, hvis alt bliver lige lidt fordelt mellem os, lad os sige, der var en eller anden tryllefe eller Aladdins lampe, og vi kommer til at sige, ja, det fikser jeg lige i nat, og så står I bare op i morgen, og så er det hele bare fordelt fint, så siger I bare ro. Så siger Martinus, det går sådan, og så er det tilbage på sammenhængerne. Ja. Nu er det ikke vildt? Ja. Og hvorfor er det det? Det må være, fordi det ikke er en objektiv ting, det er en subjektiv ting. Der er et eller andet mindset. Det skete i Sovjetunionen. Man delte, da kollapsede, der fordelte man hele landet på aktier i løbet af kort tid, så købte alle oligarkerne aktierne op af alle folkene. Så ejede ganske få mænd og kvinder af hele landet. Yes. Og alle var fattige igen. Ja. Så det er ikke engang bare en påstand, det er faktisk det, vi ser. Ja. Okay. Må jeg komme med et bud på, hvad inflation er? Måske senere, for vi skal ind i emnet. Kan vi gøre det sådan? Så kom en linje. Okay. Inflation er, fordi at systemet gerne vil have, at befolkningen bliver færdigere og færdigere for hvert år, der går. Fordi vi skal ikke eje noget. For hvis vi ikke ejer noget, og hvis vi ikke har nogen penge eller noget ejendom eller noget, jamen så kan de bedre styre os. Fint. Det var et dejligt indspark, og det er jo sådan ting, vi begynder at fornemme. Sådan, når vi begynder at blive lidt klogere, kan se, at der er rigtig mange kloge mennesker her, så det er lige begynder at have fat i. Men det, som kulturens skabelse, bogen her, skærer igen med sin fuldstændig skarpe, nyslippende kniv, den siger, ja, det er fordi, vi er i lavintellektualitetens epoke. Og den er kendetegnet ved en forståelse af et forretningsprincip. Vi kan faktisk imellem linjerne se Moseloven, noget for noget, øje for øje, tand for tand. Og Martinus laver også et symbol. Og jeg vil gå ind i det, det er bare for at sige, det ser ikke færdigt ud, I kan se, det ikke er helt harmonisk, der er et eller andet i gang, men der er også noget, der er et proces. Så det, vi kender alt for godt, og som vi lige har haft en lille snak om her, jeg har været snakket, det er ejendomsret, monopol, og at det er magten, der har ret. Hvis man har penge, så er det dig, der bestemmer. Det går lidt med ret, men du har penge, så det gør jeg. Og vi kender også, hvis ikke man har penge, så kan man mene en masse om alt muligt, hvad der burde og ikke burde. Ja. Men skaff nogle penge, hvis du vil noget. Ikke? Så, Martinus kommer lige. Det går nok fra en anden småbog, men de kan også bruges. Det almindelige jordiske mennesker har meget. Det bærer ønske. Det er langt fra at have mental suverænitet. De lever i højeste grad i mental fængslet. Og det er lidt det, jeg prøver at give udtryk for. Det er lidt det, jeg selv føler, at jeg kan faktisk ikke rigtig frigøre mig. Jeg ønsker frihed, og alligevel så kommer jeg ind i nogle bindinger, som jeg ikke helt synes, jeg kan gennemskue, eller uanset hvor meget jeg tænker mig igennem, så kan jeg ikke være igennem. Og nu starter det her vanvid, fordi altså, jeg kunne ikke tage noget ud af den her bog. Jeg havde lyst til at klippe hele bogen ind i det her forfra. Det er ikke det eneste ord, jeg havde lyst til at tage ud, fordi det er der fra en til anden simpelthen bare lige så stille, velargumenteret, godt bygget op. Så det vi gør, det er, når jeg nu ikke kan skære det fra, så altså, der kommer det halve bogen, men så har jeg fremhævet nogle ting, bare lige for, at vi kommer lidt ind i, hvad er det, vi skal fokusere på, hvad er det, mit budskab er. Kan vi gøre det på den måde? Ja. Så I kan selv prøve at læse lidt med, hvis I kan nå at følge med, eller så prøver lige at tage nogle ord frem, så vi får på os. Han fremhæver her, magten mere end retten, det er simpelthen det, det handler om. Det er dyret, det er den stærkes ret. Den, der er stærk, får ret og bestemmer.
og resten må bare finde ned. Sådan er det i dyret. Vi troede jo mennesker. Vi troede jo civiliseret. Vi havde et højt udviklet samfund. Vi lever i dyret. Så han siger, at det er en mental tilstand også, som vi skal på en måde prøve at få ud af. Og den mentale tilstand, det gør, at enten er man undertrykt, eller også er man en, der undertrykker andre. Og det kender vi også fra dyreverden. Det er ikke særlig flatterende for os højt udviklet samfund, det her. Og det er faktisk... Millioner dør af sult, armod, nød og elendighed, mens andre millioner dør af frøseri, ødselhed og dovenskab. Jamen, det er jo... Man kan næsten ikke forklare nogen op bedre. Vi er allerede henne i kapitel 20, så det er håb for, at vi kommer igennem. Jeg tog lige en hurtig indkøb i det. Så det bliver en kamp om det daglige brød. Alle vil have værdierne, og alle kæmper, og ingen har fred. Ingen har fred. Alle vil slås om det her, ifølge Martinus. Fordi han kan jo se, hvor skønt vi kunne have det. Han ved jo godt, at vi kunne faktisk indrette os på en helt anden måde. Så han siger, at det vi er indlejret i, magtfølelse uden retsfølelse, det er det, der bestemmer. Det er pludselig, pengemagten er ligeglad. Vi gør, som vi har lyst til. Vi udnytter nogen. Vi er ligeglade. Vi kan gøre, hvad vi vil. Vi kan bare betale os bare det. Vi kan bare betale en vagtværn eller nogle lejesoldater. Vi kan gøre et eller andet. Vi har penge til det. Vi kan gøre, hvad vi vil. Det er sådan set fedt. Men resultatet er, alle er i krig med. Om 5 minutter har vi en lille snak også, så det tager vi lige. Jeg kan koncentrere dig. Ja? Okay. Vi har endnu et symbol her fra Martinus. Han beskriver lidt om, hvad det er, vi står i. I kan se, og det er simpelthen så sjovt, det gennemgår hele bogen, hele hans forfatterskab. Han taler om mennesker imellem, han taler nationen imellem. Og det er ligesom om, når nation eller mennesker, det er sådan det same thing. Det er organismer, der interagerer med hinanden. Det er meget interessant, ikke også? Altså et land er en organisme, som interagerer med andre lande, og et menneske er et, der interagerer med de andre. Altså, for ham er det bare niveauforskel. Så det her er et tegn på, hvordan en flok mennesker for eksempel kan strides med hinanden og kæmpe hver for sig, og have lyst til bare at tænke på sit eget på bekostning af andre. Og så er der måske nogen, der begynder at kigge dem, der ligger øverst op og sige, at vi må også hjælpe hinanden, eller lad os lave Agnø Højskole, eller prøve at bygge bro til hinanden og sådan der. Så der er sådan forskellige mennesketyper her på kloden. Og på samme måde med nationer, så kan vi se, at der er nogle nationer, der bruger hele deres vågne tilværelse på at bekrige andre. Og andre, der begynder at bygge bro. Og der skal vi se, at nogle lande, de kan finde ud af at sambo med deres naboer. For eksempel i nordiske lande og andre steder. Men andre, der er de i fuld gang med at kaste bomber på hinanden. Fordi de vil have hinandens. Det er en kamp mod hinanden frem for. Og derfor så beskriver han det her, ikke også? Hvis man har magt nok, det gælder om i dyreriet, du skal bare have magt, ikke give nogen argumenter eller noget som helst. Og så kan du tvinge din næste i knæ. Du kan diktere underlegenhed, du kan diktere landegrænser, du kan diktere handelspriser, du kan diktere militær. Og dem, der ikke har noget, de må bare finde sig i forhold. Der er ikke noget, så må du bare i gang være snedig eller udspekuleret eller voldsom eller være kynisk et eller andet, så kan du også komme til magt. Det er bare at gå i gang. Fordi så er det rigtig mange verdensledere, især lige nu, går meget op i at tænke, hvordan kan vi skaffe flere våben, hvordan kan vi gøre noget der? Lad os skynde os. Så, var det virkelig nu allerede? Nej, det var det ikke. Nej, jeg sagde 5 minutter. Vi skal ud i den her virkelighed, fordi Martinus han kommer nemt op i højtårn og kigger ud over verden. Men lad os kigge på, hvordan er det i den her verden? Os, der går med i det. Jeg tager et eksempel, og det er jo, som I kender mig, dem der kender mig, det må gerne være sådan lidt et paradigmeskift, et omdrejningspunkt, som jeg synes er interessant at sætte hul på, fordi der er masser af ting, vi kan bare stå og vise op fra i dag. Vi behøver sådan sikkert lede efter det. Men 15. august 71 er en spændende dag, som vi dykker ned i. Kan I læse det? Skal jeg prøve det så? Altså, vi har... Det er 15. august 71, der kommer Nixon, han er præsident i USA, og siger, at vi bliver nødt til lige at sætte ro på lønudviklingen. Og priserne de skal altså ikke lige øges alt for meget, fordi det står lige og vipper lidt med økonomien. Vi skal lige igennem en periode her, så vi lægger 12 penge på tøjet varer. Og det er jo faktisk en fjendtlig handling. Det er med på, ikke?
og sige, I må helt godt køre jer, men så skal I lige have noget tøj ovenpå. Så det er en måde at beskytte sig selv mod de andre, ikke? Det er magt. Jeg kan gøre det. Hvis I køber mig, så skal I tage noget tøj. Men ikke desto mindre, så er det for at redde økonomien. Og så er det allervigtigste, den næste linje, midlertidigt. Midlertidigt. Det er stadig. 1979. Jeg er født et par år før. Altså hele mit liv har det været sådan en undtagelsestilstand i økonomien. Og så siger han, vi suspenderer lige konvertibiliteten af den amerikanske dollar til guld. Det var der nogen, der nævnte det nok tidligere i dag. Det vil sige, hvis vi har en seddel, så har den historisk set kunne relatere sig til en guldbarre ned i kælderen af banken, ikke? Eller et eller andet sted. Men det sætter økonomien i træhed. Vi kan ikke rigtig komme ud og slippe mig derfra. Og vi mangler også nogle penge jo. Og vi kan jo ikke bare lige finde guld alle mulige steder. Så Nixon, han går altså bare i gang med at trykke sedler. Hvordan gør han det? Jamen han siger bare, jamen vi glemmer det der med guld. Det er lige meget. Nu kan vi bare få i gang nogle gældsbeviser. Og så kan vi jo og så kan vi trykke nogle penge, og det bliver jo fedt. Fordi så kan vi få gang i økonomien, og vi kan få penge nok ud i samfundet. Det er jo bare rigtig godt, det skaber arbejdspladser, det skaber vækst og alt muligt. Er det ikke genialt? I kan godt høre min sarkasme, men... Er det ikke bare fedt? Det er ligesom Nationalbanken her. Ja, så han står og taler til sin befolkning og siger, jeg løser tingene. Og der er den inflation, ikke også? Fordi det går jo lidt derude, at I kan se 6,2%. Det er ikke fedt. Altså, det betyder faktisk, at efter et år, så det der koster 100 kroner, det koster 106 kroner, og det bliver pludselig dyrt, fordi så skal man i hvert fald også tjene 6 kroner mere, hver gang man tjener 100 for at kunne følge med. Ellers så bliver man jo fattigere. Så det påstår han, at han prøver at gøre noget ved. Og det er ikke, fordi han er ikke ond eller dum, men han er den, der prøver på bedste vis at klare tingene på hans metode. Og det er som skrædder hjemme, I kan se, at inflationen den kom op fra 12,3 og 14,8, der er ikke styrket. Det er sejt i den der midlertidige løsning, vi skal lave. Så problemet var egentlig, at altså en ting er at sende flere 100.000 unge mennesker i krig, og jeg har hørt tal, fordi jeg kan ikke fornemme i hovedet, hvor mange unge amerikanske soldater, der døde nede i den jungle der. Altså, jeg kan fortrænge sådan tal, og det er 6 cifre. Men det er en ting, det er det andet ord. Nu snakker vi om penge, og det kostede nogle penge at have det kørende, blandt andet. Så vi trykker nogle penge for at kunne have råd til krig. Men han siger til befolkningen, det er krigen i Vietnam, der er skyld i inflationen. Det er løgn. Men fordi det er noget med angst, det er noget med at være bange, så går folk bare og siger, ej, var det godt, vi har en præsident, der lige redder tingene, fordi ja, vi skal jo klare os, og vi bliver bange for os selv, fordi vi er jo på et udviklingstrin, så det er os, der er vigtigt, og så må vi jo klare os. Så han får lavet den her fortælling om, at de her penge, som vi har brug for, dem skaber vi bare. Dem får vi lige fat i, og så kan vi fortsætte maskinen, indtil at de amerikanske husmøder ikke gider at sende flere unge. Det er faktisk det, der står i den ting. Det er ikke fordi, de på nogen måde har succes på slagmarken, det er fordi, nu vil de der mødre ikke sende flere unge. Så må de stoppe. Og så tager de en helikopter fra ambassaden, og så tager den sidste mand afsted. Ja. Så han eroderer købekraften. I er med på, han er i gang med at tage penge op af lommen til folk, og de sidder bare foran pladsen og hører hans tale, og tænker, at han passer på os. Og samtidig står han og siger, at den her sæde, den er pludselig kun 50 kroner værd. Før var den 100. Hvad er et sluttag? Er det genialt? Det er tyveri. Og det er det, magt kan. Magt har ikke noget med ret at gøre. Hvis det var ret, så har han gjort det andet. Så har han sagt, nå, jeg er en krigsliderlig præsident, og vi kan jo godt lide at plaffe de andre nationer ned, så vi viser os magt worldwide og have vores verdensherredømme. Så lad os tage noget til. Og det er både soldater, og det må vi komme med, og så skal vi også have penge. Så han kunne jo bare sige, jamen så skal vi have krigsøkonomi. Det gør de i Rusland endnu. Så siger han, så sætter vi skatten op 5%. Det gjorde ham her. Han sagde, nej, det skal vi ikke ud i. Hvis folk får hævet skatter, så bliver det oprør, så bliver det upopulært, så det ikke være det. Det er magt. Genialt. Er der nogen kommentar på det? I nikker lidt. Ja?
Jo, men altså igen er det jo, som Martinus skriver det, djævelbevidsthed. Jeg kalder det mørkeske lejre. Ja, ja. Mørkeske lejre er ligeglade med økonomi. De er ligeglade med, om de lider. De vil have magten, og det er det, mørket gør. Mørket gør det, mørket skal. Yes. De manipulerer sådan en som Nixon. Han er en marionetduk. Ja, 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 ja. Dem, der trækker i trådene, ser vi ikke. Det er det, Martinus kalder djævelbevidsthed, mørkets kulmination. Og de kan kun have kontrollen, hvis vi er bange. For ellers har vi for meget lys. Når der er lys, så forsvinder mørket. Og så forsvinder magtmiddel penge. Og nu forsøger de jo igen at reset. Godt, du, jeg stopper dig der. Og Michael. Ja, Christian. Ja, det gør ikke noget. Jeg tænker mere på begrebet, der hedder nødvendighed. At han har set, at det var nødvendigt, fordi ellers han måtte ikke vise svaghed over for Sovjetunionen. Der, altså, der kører jo også så mange ting der på det tidspunkt. Ja. Martinus siger lige frem, at det var jo en krig mulig. Han siger, der er to brønder her på floden. Den ene havde lyst, den anden havde lyst. Og de har kørt altid, og de kører stadigvæk. Og en dag, så kollapser den, men den er stadigvæk. Så det er ikke en Vietnamkrig, det er en proxykrig. Men det ved vi også godt. Men ja, rigtig, han er uærlig. Men sådan er spillet politisk. Så nu er vi varmet lidt op, og nu får I en ordre, og det er, at I skal rejse op. Ja. Ja. Altså, vi har friheden til at gå. Ja, ja. Det gør vi ikke. Det kan jeg prøver at lave nogle cliffhanger undervejs. I har ikke hørt om nogen for... hvad var det nu med? Spænding. Ja, så I bødte sig lige. Hvad betyder det? Godt. Men det er rigtigt, forretningsprincippet er noget, vi mærker på vores egen krop. Det er ikke bare et eller andet, der står i en fin bog, der er skrevet 1965. Det er noget, vi oplever også i 2024, det er interessant. Så det vil jeg lige dykke ned i bogen, den skærer det ud på sin egen måde, i sin egen forståelse af tingene. Og ja, som sagt, jeg kan ikke skære det fra. Der er så mange guldkorn i den bog her. Den er spækket guldkorn, så hvorfor skulle man tage nogen fra? Men jeg har fremhævet. I denne magttilegnelse er våbnet en så til syden af uskyldige ting som penge, og den krigsmetode, i hvilket penge udgør et dødbringende våben, hedder forretning. Forretning er en moderne kulturs ny krigsskueplads. Her stjæles, røves og plyndres i stor udstrækning med både myndigheder og borgere og spildelse. Ja, dets udøvere bliver ligefrem beundret. Se, hvor en dygtig var. Se, hvor vi har lavet god business. Se på det. Så nu spørger jeg, er der nogen, der kan huske IT Factory? Ja, det var godt. Ja, hvad husker vi fra det? Ja, det er godt. Det er sådan, hvor jeg skulle hjælpe. Jo, men hvorfor? Han laver bare nogle fakturer til sig selv. Fakturcirkus. Snyder ved dig. Momskarusel. Momskarusel. Leasing show. Ja. Jamen, jeg tænker sådan mere med forbindelse af dem, han snakkede med. Ja. I alle de bukkede jo fra Hamstein Mark og sagde, ej, du er dygtig, du kan jo det hele. Manipulation. Det var en suggestion, jo. Ja. Det er den krigsskueplads, hvis man er i stand til. Ikke godt? Det er det, du siger. Hvis man fornår, kender spillet, så kan du undertrykke andre, du kan snyde dem, du kan vinde på bekostning af andre. Ja. Så nu bruger vi Martinus udtryk, det må vi godt, ikke? Fordi nu skal vi prøve at have hans forståelse ind. Det er faktisk sådan, jeg har set en video. Få måneder inden det kollapser, det der pyramidespil. Hvor der er masser af publikum, stor scene, og en eller anden glad folksbestyrer står og giver en innovationspris til IT Factory. Fordi de er det ypperste af det ypperste gazellevirksomhed, som virkelig viser vejen for alle os sløveplader. Helge Sander, som var minister på det tidspunkt. Hvad var han? Han var minister på det tidspunkt inden for, ja, det var vel noget uddannelse eller IT. Ja, ja, ja. Der blev det jo fremhævet med Stein Barker selvfølgelig. Ja, ja. Og Jens Lindsby. Og problemet er, at folk har glemt det. Jensby. Ja, Jensby. Ja, Lindsby. Ja. Jensby. Fedt. Vi får et fælles billede af, vi har en fælles erfaring på, at det her det er ikke bare noget, der står i en bog. Det er det, vi oplever. At der er sådan en... Ja, suggestion, vi bruger de her ord også, det står lidt derovre. Men vi lever i det, og det er sådan et samfund, vi er. Nogle kalder det et kapitalistisk samfund, men man kan kalde det alt muligt, men det er i hvert fald sådan, det er. Det hedder lige meget, hvad det hedder. Det er det, det er. Og det er jo sjovt, som, jamen, fordi vi kommer ind på det nu, så jeg lige skal bare fortsætte på det. Vi har lige 5-6 slides, jeg kunne simpelthen ikke trække det fra. Jeg sad i aften og tænkte, ej, jeg kunne godt skære lidt fra. Ej, det skal jeg. Så hellere bare give en fuld gas. Nu åbner jeg en bog for jer. Hvis I ikke har læst den på vejen, så læs den.
Og hvis I har læst i forvejen, så prøv lige at se. Prøv lige at se, hvad der står. Prøv lige at se, hvad der står. Millioner af mennesker dør af sult, mens masser af menneskelighedens individer lever, dør i frøseri, luksus og lidegang, eller ligefrem, eller elsker det udtryk. Opelsket organisk dovenskab. Det er Ragnarok, det er det dyriske i os, som lykkes, fordi man har muligheden for det. Og fordi der er nogen, der har den mentalitet. Mange af disse mennesker betragter det under deres værdighed, at skulle arbejde. Det er der, vi står nu. Og imens, så kan man ellers gå og tænke og bede om at blive daglejret ned på torvet her, ud fra de her. Og derfor så kalder han det her for koncentrationslejre. Det er bare spor, men har han ret? Ja. Det er ikke dagligt tale, vi læser i avisen, men han skærer tingene ud i pap, som han ser, fordi han ved, det behøver ikke være sådan. Hvis det bare var sådan, så vil sige, sådan er det ikke. Men han siger, men det er en måde at vælge at leve på. Så sådan er vi valgt at leve på, at og det er ikke fordi, jeg har slet over dem, der bor der, men det ligner mere en borg i et hus til en familie. Ja. Og det siger, det er meget symbolisk på det der med, det vi skal ind på lige om lidt, fordi hvad sker det så? Fordi man kunne så gå og være ingeniør og sige, stakkels dem, og hvor er de bare alt muligt. Men Mathias han siger helt andet. Det er ikke noget med, at der er nogen, der er mere stakke end andre her. Må jeg komme med en kommentar? Der er en kunstmaler, jeg kan ikke huske, hvor det er, jeg så den her i går, der har lavet billeder fra hele verden. Med de der kontraster på. Det er helt fantastisk. Altså simpelthen, som at komme på udstilling. Altså ligesom her? Fuldstændig ligesom det her med de rige og de der. Yes. Fantastisk. Godt. Så nu har vi lige baghovedet. Martinus siger ikke, at der er nogen, der er værre end andre. At der er nogen, der er under end andre. At der er nogen, der er mere skyldige end andre. Det skal vi prøve at finde ud af. Det der er noget, der er noget, det kan vi egentlig godt lide, hvis vi bare. Eller det er sådan i daglig tale, det er rart at sige, det er også dem, og det er også dårligt, og de skyld, og de der skyld. Og skam og synd, sådan noget, ikke? Men ikke så mindre, så han kunne godt være sådan en glade mand og sige, ja, men alt er i orden, og det går bare fint. Men han vil have tingene skældet, han vil have tingene frem. Ja. Det er ikke fordi, han snakker om skyld, men vi skal vide, hvad er hvad, hvis vi skal agere i den her verden. Vi skal vide, hvad er det, der er sundt, hvad er det, der er usundt, hvad er det, der er inden for livsloven, og hvad ligger udenfor. Som monopoler, der kommer altså lige på slide, som det. Fordi der skal vi altså ruske lidt. Fordi vi går i en verden og tror, at selvfølgelig, hvis der er en kulmine, så skal han have penge for den kul, han afleverer. Det er jo en logik. Det er sådan, det går vi jo ligesom har vendt os til. Helt fra barns ben har vi jo vendt os til, at der er nogen, der har et ølfelt, eller der er nogen, der har en rusgrav, eller et eller andet. Og så er vi sådan, jamen selvfølgelig skal han have penge for det, eller hun skal have penge for det, og sådan noget. Og det er så siger, at det er rart en verden. Det eneste, at I nu er tilbage med to brødrene, der ikke... Ja, undskyld mit toneleje, men altså... Helt ærligt! Det eneste, der I nu er tilbage med to brødrene, der ikke står opført i menneskehedens analer som privat ejendom, er sollyset, måneskinnen, luften og regnen. Men det prøver de også nu at afgøre. Og han bruger endda et par artikler, hvor han beskriver om, hvordan en eller anden fransk rejser, han satte moms over 12 på, hvor mange vinduer folk havde i deres hus, fordi så skulle de jo tage 12 af sollys. Så han siger, at det er så ekstremt, hvad den bevidsthed her kan tænke om andre, og vil have sin magt frem for ret. Kan I se, det vi er ude i her. Men konkret monopoler, og der kommer flere af det, så vi kører bare løs, og jeg kan høre der andre kommentarer, men jeg kører bare lige videre. Fordi monopoler, ja, det skal lige op, men se. Hvad kan vi tage her? I kan selv læse det, men ellers så læser jeg bare lige ham fremmed, for ellers så bliver jeg aldrig færdig her i dag. Hvordan skal en verdensborger, der bliver født under sådan en betingelse, komme til at holde alle de mennesker, der med støtte af autoriteter og myndigheder har magt og en indbildt ret til at monopolisere og udnytte andres ret til livet som privat ejendom? Jamen det er jo så rimelig logisk, og alligevel så er det ikke noget, jeg står og tænker på, når jeg vågner op om morgenen. Fordi jamen, sådan er det jo bare, de er jo lidt på, og de har deres forretningsmodel og alt muligt. Men Martinus han kommer, jeg ved ikke hvor han kommer fra, han går i hvert fald og kigger på det her og siger, jamen helt ærligt, det er jo deres alle sammen. Det er deres alle sammen. Hvorfor? Nå,
ved godt, hvorfor det er sådan, men han siger bare, kør i det. Og igen, monopoler. Og det her, det er sådan lidt, den kunne jeg ikke tage væk, fordi det er sådan en sjov detalje. Det er virkelig sjovt. Fordi vi kan godt lide den der offerhistorie, men prøv lige at se her. Altså, trælle, fængslet i tunge levevarer, ikke også? Man må sælge så også mange timer, der starter lige til fornødenheden af monopolhaven, for at spare, så man kunne få mulighed for at opretholde søn af deres eget liv. Og så bliver den moderne kultur alene ved en eneste stor fangelejr, inden for hvilket den største part af verdens mennesker er fængslet, og må trælle for at opnå de vigtigste livsfornødenheder. Så jeg har brugt mig selv som eksempel på, bare fordi jeg vil have et hus, så skal jeg købe tre hus. Er det ikke vildt? Jeg skulle egentlig bare have et hus. Men jeg skal slave for de to andre, fordi der er nogen, der skal have to hus, som jeg skal arbejde for. Det er slaveri. Men jeg kan ikke undslå mig det. Jeg kan ikke bare sige, at det gider ikke. Ja, det kunne jeg selvfølgelig bare gøre, men så kan jeg betale en anden bolighej. Så er det lige vildt. Nå. Vi kommer endnu dybere ind i det her monopol, fordi nu bliver det rigtig sjovt. Nu kommer han virkelig ud med sit ærende her. Den økonomiske verdenssituation kan naturligvis ikke bebrejdes til nogen som helst regering eller noget som helst enkelt menneske. Det er et ganske naturligt stadium i selve den udviklingsproces, der skal føre menneskene frem til sidst at blive udspillet. Men kamp eller krig er naturligvis en selvfølgelig, så længe det er. Og jeg skal snakke lidt om klassekamp, har jeg besluttet mig for, men vi får lige lidt mere ord på, fordi det her, det er rigtig sjovt. Fordi vi har sådan lidt en side i os selv alle sammen, der siger, hvor så dårligt, eller det er de også, dem der, der gør sådan noget, dem der har det, kan I mærke, den er der lige en smule lige bestemt? Nej. Vi vil næsten være ved det. Jo, de syge godt, de der, kan det blive syge sådan noget. Bare frem med det, kom frem med det. Det er kun kærligheden, min ven. Ja, det er godt, fordi, prøv at se her, der sker det her, at jeg ved ikke, hvor jeg skal starte, men afføder denne overklasse om en ufrivillig denne underklasses mentalitet mere og mere begært eller længsel efter at komme til at leve i overklassens miljø og økonomiske velvære. Denne længsel skaber en stærk voksende tendens i underklassens mentalitet til oprustning imod og bekæmpelse af deres undertrykkere eller overklassen. Det der bringer denne overklasse eller de besiddende til mere og mere at være på vagt. Altså vi har nogen, der er ufri, og vi har nogen, der er ufri. Alle er slaver. Samtlige slaver er det her. For det er dem, der har noget, de ved godt, at der er nogen, der vil have det. Så hvis de skal have det, hvis de gerne vil blive ved med at have det, så skal de på alle mulige måder, med vagtværn og revisorer og advokater og alle mulige måder, og politisk nepotisme og alt muligt, beholde deres magt. Så alle er i krig mod alle i det her system. Og tingene slet ikke fingrene ved dem, og jeg bliver nødt til at give ham ret. Hvad gør I? Enig. Men det er også, der ændrer det. Men det er jo sjovt, at når der er nogle gange bare nogen, der har udbyttet af det her, at det er så stoppet. Er det ikke spøjs? Jo, den i gang med, så hører man en rigdom til rigmand, der siger, jamen jeg gider alle mine penge til de fattige, og så bliver det sket og sådan. Det er også fint nok. Men i det store hele, så er der så meget energi i det her. Så kampen, den lever, der er energi på det. Og det er alt sammen mentalitet, desværre. Hvis det nu var nogle dumme svin, så er det nemmere at sidde her og bare sige, det er også dumme svin. Det er det ikke. Her er vi alle menneskers hoveder, det her det foregår. Skal vi se, om jeg lige er mere? Ja, det er så lidt i forlængelse af det her med monopolerne, at jeg har lavet overskrift af økonomisk krig, det er ikke ham, der skriver det. Men fordi jeg gerne vil lave den her parallel til, at han snakker om mennesker og nation fuldstændig på samme måde. Om det er en menneske og nation, så er det samme. Mentaliteten hos den nation, der afgør, hvad de tænker at gøre, og hvordan de lever. Så, permanent voksende krigsfront. Nationerne eksisterer også som en slags overklasse og underklasse. De store og meget besiddende stater danner således overklassestater, der i kraft af deres store overlegne militærvæsen kan monopolisere store områder af de fra alle verdens mennesker livsvigtige produkter eller naturgoder. Så nu vil jeg sige to ting med det her. Fordi vi kan jo godt sidde her i vores velbjergede lille land og tænke, her i Danmark, der er vi jo fået fred med hinanden, og vi strejker ikke, og vi har ikke krig på arbejdsmarkedet og sådan der. Og det er meget sjældent ærligt det, og det er bare sådan en svår skud, fordi vi vil have 8,9 i stedet for 7,3 i lønstigning og sådan der. Altså,
hallo, det tager vi stille og roligt. Og det lavede jeg lige en analyse i går aftes, hvor jeg kunne bare se, ja, men det er fordi, man er lykkedes med på nationalplan at have overherredømme over andre lande. Mm. Så når vi pludselig tænker, at vi har retfærdighed, vi har gode forhold her på arbejdsmarkedet, det er fordi vores underklasse, det er dem, der sidder og syr vores undertrøjer til 2,5 kroner om dagen i Bangladesh. Så vores klassekamp er flyttet ud på den store scene, langt væk fra os, så vi er blevet besidder. Vores fede pensionskasser, vores fede fagforeningsstrækkekasser, vores fede hævdbundne rettigheder, at vi pludselig kommer i samme båd på et globalt plan. Så selvom vi tænker, at her er fredeligt og roligt også, så vi er i fuld krig med resten af verden, fordi vi vil købe billige varer fra alle mulige steder, så vi har høj løn og bare tænke på. Og arbejdsgiverne er med på det, fordi de kan udbytte. Kan I følge mig i det? Ja. Så vi har overklasse og underklasse, både på national plan, men vi har sandelig også på global plan mellem nationerne. Det skal vi have lavet op på, hva'? Ja. Hvordan gør vi det? Det må vi sige. Jeg er nødt til at have spørgsmålet for varme i den, så kører jeg løs, fordi vi skal lige frem til noget afslutning. Vi trykker her. Vi er også meget billigt i Bangladesh. Hvad siger du? Jeg sagde bare, at det er også meget billigt. Ja, de skal da ikke have så meget løn. De kommer ikke på, at de tænker også, at de er billigere. Du er ikke lykkelig at have så store ting og sådan en masse biler. Og sådan, det bliver ikke lykkelig, så det kan det være godt nok. Så er det meget. Ja. Men i Bangladesh... Jeg tager lige et sidste lille citat, jeg klemmer ind her. I kan godt se, at jeg vil virkelig have ord med her fra Martinus. Og det er også fordi, jeg har fuldt ord, men jeg vil gerne have det Martinus' ord, der kommer frem her i dag. Det er ham. Jeg har ikke noget som helst indsigt af betydning. Det er det her, jeg gerne vil præsentere, og det er det, jeg prøver at gøre her i dag. Så nu er vi helt fremme i 31, og går lidt fremad. Menneskeheden verden over lever i dag en sand heksedans omkring dyrkelsen eller tilbedelsen af guldkalven, hvilket vil sige dyrkelsen af penge. Denne hedenske afgud er den nuværende verdenskulturs sande tilbedelsesoplevelse. Og det er jo især her i Ragnarok. Ragnarok går ud på, at vi er gudløse. Altså vi er gået fra den religiøse tid, og især her er vi jo i moderne verden afkoblet. Det religiøse tror vi, men ikke så mindre så har vi lavet en ny religion, som hedder penge, fordi vi har ikke en større gudskontakt eller gudsbillede. Derfor så er det vores relation til materien, som vi dyrker og som vi mener er vores lykke. Så det er der, vi søger vores lykke ind fra. Kan I følge mig i det? Ja. Ellers kommer der en kommentar. Min oplevelse er, at jeg har arbejdet som pædagog, og jeg arbejder stadig med en masse børn og unge og sådan noget. Forældrene, uanset hvilken klasse de er i, de bruger virkelig energi på, at børn de skal altså uddanne, fordi det er det eneste rigtige, så de kan tjene penge og leve godt. Så længe de har den også, så er det med til at holde og beholde den deres livsstil. Ja. Det var bare det. Yes, yes. Her fik jeg det problem, at jeg vidste faktisk ikke, hvad jeg ikke skulle fremhæve, så nu tager jeg det hele. Jeg håber, I tilgiver mig. Altså, jeg synes bare, I skal simpelthen bare have fuld blæs på den her småbord. Jeg læser op, så vi lige kan læse det sammen. Den, der kan tilegne sig størst rigdom, de største besiddelser, den største monopolisering af livsguderne, står højt for denne guldkaldsreligion. En hver krøsus er ypperste præst i nævnte religion, ligesom børser og banker er denne religions fornemmeste templer eller helligdom. Og nu har denne hedenske verdensreligion i Europa den totale magt over menneskeheden. Den har bundet alle dens enkelte individer i fysisk og mentale slavelægger, overklassen som vel som underklassen. Vi er medstandige. Er længet til guldkalvens terrænger, de undertrykte for at erhverve guld, for i det hele taget at kunne eksistere, og overklassen eller magthaverne må erhverve guld, for at kunne bevare deres besiddelser og forøge deres magt. Og så kommer det rigtig tørt. Og imens går det virkelig liv, den virkelige højere verden, de alle lever i, totalt uendset forbi. Det er simpelthen bare... Spot on. Jeg behøver ikke at kommentere på det.
faktisk. Ja. Men det er det, vi skal efter vores snakpause lige om lidt. Der skal vi prøve at se, hvad er det så, han siger, er den virkelig. Hvad er det så, men det virkelige liv er for noget. Det er jo derfor, vi er her på noget for at finde ud af, hvad det er. Så det skal vi da have fundet ud af, og det skal vi nok finde ud af med alle de erfaringer, vi gør os. Men lad os prøve at dykke ned i det. Og vi får brug for noget styrke på os i den her omgang, så det er godt, vi snart skal snakke. Nå, der lige. Jeg har hørt noget med, at vi bliver nødt til at blive mætte af materialismen. Ja, fordi yes. Så ser man ligesom oplever tomheden, ja. Og søger ind ad. Ja. Og vi har hørt et tidligere del, at siger, at det kan ikke være anderledes. Siger han, det er sådan, det er. Så fordi han laver den her bog, det er bare for, at vi begynder at se, hvad er forskellen i det her, vi står i. Det er ikke fordi, han siger, at det ikke burde være sådan, eller der er nogen skyld eller noget. Vi er bare indlejret i, at det er den mentalitet, vi står i. Men den mæthed, der kommer af det, den tomhed, som du beskriver, den gudløshed, den ikke kontakt med det virkelige liv, gør, at vi organisk har en søgen efter at blive autentisk og blive vores essens, som vi hele tiden får at huske på. Men nu har jeg kørt jer hårdt, fordi jeg kører løs i den gamle verdenskultur, den lavintellektuelle. Ikke også? Men det får vi i hvert fald ikke at finde om, hvad det er, vi står i, så vi er klar over, hvad det er. Og også bliver mindet om, fordi er det ikke rigtigt, vi går ikke sådan og tænker på, at det er jo skrinende udfærdigt det her. Vi tænker, nå, sådan er det her, der er styr på det, der er jurister og politikere og politi, og nu der er styr på det, og dommer og sådan der. Og det er jo lovligt. Ikke? Så det er jo fuldt lovligt. Og hvis der er nogen, der snyder, så får vi dem også snakket jo. Så det er ordentligt særligt. Meget særligt. Ja, men det er fantastisk. Det er jo godt. Ja. Så jeg er simpelthen glad for, at det her vendepunkt, hvor vi nu går til pause om et par minutter, og så lige sådan kommer ind i en ny stemning, går her tilbage i rummet efter en lille snak og lidt ting, og så kommer ind i, okay, nu går vi ind og finder en ny frekvens. Det kan godt være, det ikke er det, vi lever i. Nu prøver vi lige at gå tilbage her i rummet og sige, okay, det er det, vi kommer fra. Hvad er det, vi får nu? Og vi er i fuld gang med det. Det er en helt anden stemning, vi skal have her fra kl. 11 til halv 1. Og vi bruger tiden godt, fordi vi skal igennem ret mange detaljer, fordi jeg vil svælge i at fortælle om, hvad det er, vi er i, så vi går herfra med håb, går herfra med en god følelse af, yes man, det er totalt optur, det her. Alt det her vanvid, som jeg hele tiden står og har slet over, vi er bare så meget på vej. Og vi er meget længere, end vi tror. Og det er lige om hjørnet og alt muligt, så jeg har spurgt regnbuer og alt muligt små. Så prøv lige at afrunde, men jeg sad det fik, vi har god tid, fordi vi skal have samme kræfter til at virkelig og også give os selv lov til at tænke det nye ind. Altså, give lidt plads i den der baneforskning og så sige, bare give det super, fuldt ind og sige, Lad os fylde af det, som vi faktisk længes efter. Jeg har været en kæmpe længsel, for det er derfor, den bog er en krystal for mig. Fordi den længsel, jeg havde som en lille dreng, den bliver bare præsenteret til Linse. Det er ikke bare noget, du drømmer. Vi er faktisk på vej til det, og vi kan argumentere for det. Det er ikke bare noget, vi er alle sammen, vi skal nok gå alle sammen. Nej, der bliver meget minutiøst argumenteret for, hvorfor vi er på den vej. Det er videnskabeligt argument, logik. Det er ikke bare hurra og håb, vi skal nok gå alle sammen, vi skal bare tænker til det og håbe det bedste. Der er dyb argument i det, og det er det, jeg synes er så fedt. Og det er jo derfor, at da jeg sad og læste den bog, tænkte jeg, okay, så kan jeg måske godt pakke pessimismen lidt væk. Og det var rart, fordi jeg har gået, som I ved, med en sorgsky, men nogle af jer ved i hvert fald meget, meget uro i mit liv og tænkte, er det virkelig dårligt? Er det virkelig ved at gå i oplevelsen? Er det virkelig ved at sejle for os? Er det virkelig sådan, at der ikke er en voksen til stede? Men det er der, og den er herinde, den voksne. Der er ikke engang nogen, der skal fikse det, eller en eller anden chikavata, eller en eller anden, der skal komme og løse det her. Det er ikke en herinde, der får det hele ud. Hvor er det et smukt argument, du kommer med. Det må jeg bare lige brede ud til det hele, for jeg kan mærke, stemningen, den bliver, det er sådan en kærlighed. Ja. Men jeg giver den videre op på tavlen her, det er Martinus, som giver det håb, fordi hvis det er bare en meget hoved, så har jeg, som I hørt, samlet mig frem i livet og prøvet at finde mening i tingene. Men har alligevel bare kommet frem til, der er grundlag for at være urolig. Der er grundlag for at tænke, jeg skal kæmpe, jeg skal bekymre mig, jeg skal
kæmpe, altså, jeg skal være urolig for fremtiden, ikke? Så jeg giver den videre til en højere visdom, som kommer og skærer det igennem og siger, nej, jeg siger, det er det her. Du kan prøve at vælge at tage den ind, og hvis ikke, så er det værd. Det står på film. Jeg vil lave den her lille overrunding og sende jer afsted på. Guldkaldsreligionen måtte således føre til den for længst bebudede dommedag, eller det er Ragnarok, der under begrebet moderne kultur. Det er jo et plusord, ikke? Moderne kultur. Martinus han ved snart ikke lige, hvad han skal sige, men han kalder det moderne kultur, ja. I en vis udstrækning har åbenbaret sig som en overdimensioneret intellektualisering af dødbringende selviskhed og urmenneskelige mordtendenser. Fordi han kalder moderne kultur. Og når vi åbner vis, så kan vi godt sige, at den moderne kultur, den er i fuld gang med at gøre sådan nogle erfaringer med, om det skaber paradis på jorden. Så nu venter, nu skal vi i gang med at se på højintellektualitetens epoke, og vi kommer også lige lidt her en artikel i Kosmos. Langsomt dæmmer det for menneskeheden, at i virkeligheden alle er borgere i en uhyre rig verden, og at årsagen til vores nuværende elendighed alene er at finde i vores eget sind. Så have en rigtig god pause, og vær præcis dernede, fordi vi skal simpelthen bare have så kører den. Så kører vi. Ja, velkommen tilbage til pausen. Og til en helt ny frekvens, som jeg sagde til jer. Jeg vil tale i roligt tempo. Jeg vil lave lidt små pauser imellem. Jeg vil vise, at vi alt er i sin skole for orden. Og jeg vil tale højt og tydeligt. Og mit arrangement, det falder. Fordi nu er vi inde og ramme noget, som ikke er interessant. Fordi det her er jo egentlig en dvælen ved det, vi jo godt bader rundt i til daglig. På mange måder. Det sætter måske perspektiv på, eller nogle ord, eller noget skinnende evne til at lige at se, hvad er hvad. Men det nye, det kommer nu. For alvor. Jeg har begyndt at formidle her i år, og begyndt at holde foredrag, og her er min første artikel, den hedder Kosmisk Forår. Den er meget inspireret af den her bog, og jeg er også på afslutter et udsnit af Kultur og Skabelse, småbogen, her på sidste side af min artikel, som fortæller om loven for forstætning. Er der nogen, der har læst? Ja. I hvert fald, så er vi i gang med et kosmisk forår, og det er jo det, der gør, at vi er i en rigtig, rigtig spændende tid lige nu, fordi at det, vi har fået beskrevet, er noget, der er ved at kollapse. Det er noget, der er desperat for at holde sin magt, men ikke kan holde den, fordi der er ikke noget energi bag efterhånden. Der sker noget nyt. Som der lige bliver nævnt her, Martinus, det dæmmer for mennesket. På forskellige niveauer, på forskellige måder, men alligevel er der en kun fortsættende udvikling til, at vi går mod noget nyt. Vi kan ikke grave os dybere i det her, vi kan kun grave os ud af det her. Men selvfølgelig med omveje, selvfølgelig med en tung lidelsesvej, mere eller mindre for os, men vi er på vej ud af det. Så det kosmiske forår er jo hele udtrykket i en større forståelse af, altså vi kender fra hovedsymbolet, alt går i kredsløb. Så der er ikke noget, der kan være tilstand, der er ikke noget, der kan være, selvom det kan se håbløst ud, og man kan sige, at det har varet sådan i tusinder af år. Ja, men det er ikke tilstand. Det er på vej til noget nyt. Og det, der er det nye, det er, at vi er på vej ud af vinteren. Vinteren er den gamle verdenskultur. Vinteren var, at vi troede, at vi kunne leve på bekostning af hinanden. Det er det dyriske. For det er mig, det handler om, og du er et midt til mit mål. Nye verdenskultur, som vi i den grad får udfoldet nu her, på
fordi jeg holder mig ikke tilbage, der kommer masser af ord på, det er, at vi vil ikke leve på bekostning af de andre, men vi vil heller ikke leve på bekostning af os selv. Det er meget, meget svær opgave. Det lyder simpelt, men det er det, vi træner, at finde den fine balance. Og Martinus giver os lidt inspiration og lidt ord og lidt skændevne, så vi bliver klar over, hov, nu går jeg over, er tossegod. Det er ikke kærlighed. Det er noget helt andet. Eller, nu går jeg over og bliver lidt for selvoptaget. Nu er det lidt for kynisk. Nu er det lidt for meget i mig. Det bliver helt vildt. Den der svære, svære balance, fordi vi har nogle ufærdige sider, som hele tiden kommer ind og sætter ro til det. Men vi kan lyse på det, og vi får masser af hjælp. Livet i sig selv fortæller os hele tiden af, hvordan får vi rettet ind, så vi kan komme på det her forårstegn. Og hvis man sådan skulle bruge de metaforerne, så er det altså ikke sådan, at sneen er smeltet ind. Men de første vintergækker kommer lige op igennem sneen. Det er det, vi står her med. Den visdom her, vi får nu at vide. Så Martinus, han har jo optimisme, det er så mange, der har. Han siger, I kan slet ikke fat, hvor fede tider I får. Hvor skønt det bliver. Altså, hvor fedt det er at leve. Hvilken livsled, hvilken kærlighed, som I kan forme, når I får de ufærdige sider renset ud af jer. I kan slet ikke fat det. Og han havde jo kontakt med det, så han kunne bare tænke sig, ja. Han havde stadig meget omsorg for os og forståelse for situationen. Men han sagde, Og han siger også på et andet tidspunkt, hvis I vidste, så ville I bare, men det gør I ikke, så vi lever i vores gamle verden med en ene fod og på vej med den nye fod. Vi tager små principskridt, og vi gør det sammen. Vi starter nu, for alvor. Ta-ta! Høj intellektualitetens epoke, den er startet i det små. Og jeg kan ikke tage nogle af de her citater fra. Det var hårdt nok bare at finde de her citater, og så sige, så tegner jeg indenfra. Så vi starter lige med Grand Cursus. Rigtig brandfrit, frisk. Det er jo skrevet som mere frisk, mundtlig stil, ikke også frem for det skrevne sprog. Så her er Martinus lidt på slap line. Han holder foredrag, og det bliver skrevet ned. I dag er den længst fremstridende del af menneskeheden humant indstillet og ønsker ikke at leve på andres bekostning. Alle er indstillet på, at det gerne skulle komme en fredelig og dejlig verden, og den er i anmarch. Det nytter ikke noget, at jeg står og fortæller, at den kommer, men det nytter noget, at jeg fortæller om analyserne. Jeg peger på disse ting med pengene og andre ting, som man kender til, og sådan kan man blive ved med at pege på tingene og se, hvad de siger. Det er jo glimrende tale. Det er selve guddommens tale, vi er stedet overfor. Det fortæller os, at penge må ophøre. Fordi penge er en værre sabotage af livet, end krige, end atom og brændbomber. Der er flere, der har sagt, at de skal blive, selvom de får afsløret, hvad loven for stikning er. Kommer nu. Men hvis I skal ud og tisse, så er det jo. Er der nogen, der ved, hvad loven for stikning er? Altså, det lyder ikke sådan rigtigt. Jeg kender ikke ordet. Hvad er loven for stikning? Er der stikning, hvis man skal skyde fugle, så skal man brække med en vinge eller sådan noget, eller en fjer? Ja, det der var i hvert fald... Det var godt bud. Det er faktisk... Ej, må jeg bruge den? Ja. Det måler da. Tak. Jamen, jeg har været med på jagt i... Godt. Nu skal I høre, hvad loven for stikning er. Loven det er, at man brækker en vinge, så man ikke kan flyve. Skide godt. Ej, men ikke sammen. Ej, det er rigtig godt. Jeg går bare. Og der var et bud herop. Stavnsbinding. Altså sådan soldat fra middelalderen, eller... Ja, hvis nu du skal betale din gæld til det hus der, så er du nødt til at få en løn et eller andet sted fra, og du er nødt til at være... møde op på arbejde og få den løn og betale, og så er du jo egentlig bundet.
Og hvor kommer den stikning fra? Hvem er det, der brækker vingen her? Du har jo ikke din frihed. Systemet. Hvem er det? Hvem er skyldig? Hvem er årsagen til, at man er stikket? Så man brækker selv sin vinge? Ja. Ej, det er så forholdsvalgt. Det er det, der står, når du googler det, hva'? Det er programmeret. Jeg tror, jeg tænkte på det udtryk. Stækning tiltag, der skal forhindre en fugl i at flyve. Stækning foregår ved, at nogle af svingfjerne afklippes. Men er det lån på stækning? Det vil jeg ikke google, fordi det ved jeg ikke kommer fra. Ej. Fordi det er noget, Jens Erik har fundet på. Men Jens Erik, stækning, det er jo at forhindre os i at udvikle os, som vi gerne vil, i stedet for at statsmagten har overtaget det, som de nu har gjort i overvis. Så hvem er skyldig? Der er så mange, der ikke ved selv. Det er os. Det er statsmagten, der stikker. Det er, hvad siger du? Jamen, de bliver suggereret ind i det, men det er kun de modige og dem, der våger at gå ud af det. Jeg har skabt det. Jeg vil flyve. Jeg vil lige nøje. Du vil flyve. Vi vinger på det. Jeg hørte ikke, hvad det var, Jørgen læste op. Vil du sige det, Jens? Ja, jeg siger bare, at Jørgen han bekræfter Jørgen i, at loven på stækning, det er, at vingen er brækket, så man ikke kan flyve ud af buden. Ikke loven. Stækning. Ja, ja. Men at stækning betyder, at man klipper vinget i det yderste svingfjer. Det er smukt. I hjælper virkelig her. Det er dejligt. I sammen med jer. Ikke op, Jens? Man stækker alle fuglene med hæng på jorden. Ja, men man ikke have, at de kommer op i luften. Nej, det er... Jeg synes, det er en dejlig analogi. Vi bruger metaforet fuldstændig vildt i dag. Fordi vi elsker loven for tiltrækning. Det er en dejlig lov. Og vi moderne mennesker, vi er sådan lidt småspecifikke alle sammen. Så ja, men jeg tror, at hvis jeg tiltrækker noget, altså, så kan jeg få det. Og det er sådan noget, der er dejligt. Fordi hvis jeg ønsker mig noget, så kan jeg ligesom... Undskyld, stemme dig. Så er det ligesom et eller andet, der er dejligt. Men loven på tiltrækning, det er altid, hvad vi tiltrækker. Ræv og krat. Så jeg laver et ordspil med, at loven på tiltrækning, det forbinder vi tit med, at så kan jeg måske få det, jeg ønsker mig af materielle ting. Eller jeg kan få noget venskab, eller jeg kan få en sød kæreste, eller jeg kan få et eller andet. Det er dejligt med loven på tiltrækning. Men når vi sender ufred ud, når vi sender egoistiske tanker ud, når vi har begær, som ikke er i pakke med livsloven, kommer det lige ud på os selv. Nu skal I se, hvordan den ser ud. Martinus har tegnet den. Men det er i forbindelse med den høje intellektuelle epoke, fordi nu begynder vi at blive klar over. Den er altid fungeret. Det er ikke noget nyt. Men nu begynder vi at blive klar over, at når jeg gør noget, som er på bekostning af andre mennesker, så bliver jeg ikke lykkelig og glad. Nej, jeg stikker mine egne vinger, så jeg kan flyve ud af det bur, jeg har i mig. Så vi begynder at blive bevidste. Det er det nye. Loven har gældt altid. Og nu kan I sige, at det måske er lidt kreativt, men lad os prøve at læse op, hvad der står. Jeg synes, det er så fedt. Det var derfor, jeg fik mit tryk i bladet, og det er derfor, I får det endnu en gang her, når vi skal snakke om penge. Fordi det kosmiske forår er, at vi begynder at forstå, hvad det er, vi sender ud, så vi kan få det rigtigt tilbage. Hvis vi gerne vil lykke, altså. Det ved jeg ikke. Jeg vil gerne lykke. Ja, og som sagt, jeg troede i nat der, at jeg skulle bare lige læse de der ting op, så jeg bliver nødt til at tage det hele. Og nogle af det har læst i bladet, men vi skal lige have loven for stikning. En hver regeringsform, der jo er det samme som statens viljeføring, vil også til sidst blive viljemæssigt bundet eller stækket i samme grad, som det underminerer og stikker andre staters vilje til den normale livsudfoldelse. Mm-hmm. Alle de stater og personer, kan I se dialektikken igen? Han skælder ikke, om det er Danmark eller Jens Erik. Same. Der er liv ind i liv. Det er en organisme, som agerer. Den har vilje, den har adfærd, den har tanker, den har ønsker. Det er meget spændende for mig at komme ind i et univers, hvor man forstår, at et land er en organisme. Jeg har faktisk brugt lidt år på at stå her og kunne sige det på en sådan naturlig måde, for ellers er det sådan, hvor der godt nok mærkeligt, hvem bestemmer, hvem bor i det land, og hvor er grænsen. Og, men det er en mentalitet, forklaring. Det er en mentalitet, som samler danskere og finner og tyskere og bulgarer.
Det er ikke tilfældigt, hvor man inkarnerer. Det er ikke tilfældigt, hvor man fra sig hen. Det er ikke tilfældigt, hvor man flygter til. Så der er en fælles frekvens, selvom den er forskellig inden for vandet, så er der også forskellige celler i min krop, som har forskelligheder. Så det er ikke fordi alle er ens i vand, men det fulde udtryk bliver en organisme. Ej, nu stopper jeg mig selv. Vi prøver at fortsætte. Men jeg synes bare, det er spændende, om det er stat eller person, sindssygt. Så udgør således stater og personer, der er i gang. Nej, her. Alle de stater og personer, der i dag lever med hårdt stækkede viljer, altså er inde i mere eller mindre hårde og underminerede skæbner, udgør således stater og personer, der engang i en tidligere livsperiode har bevirket den samme skæbne for andre nationer og væsener. Og I kan se, vi kender dem jo godt. Der er de fleste af os ikke, men her er et vid. Det kan være et land, det kan være et menneske, det kan også være et firma. Men uanset hvad, så sender man nogle ønsker ud. Det giver ud, og de kommer tilbage igen. Enten kort eller langt, men de kommer kun tilbage. Det kan ikke gå andre steder hen. Uanset hvor langt du skyder der sted, så kommer det tilbage. Så. Derfor er symbolet lavet på den måde. Så. Der er et spørgsmål. Personen er dybest set sin egen årsag, uanset hvad der sker. Det kan godt være, at der er en anden, der gør noget modstand eller noget, men dybest set er det personen. Michael? Nej. Og jeg vil godt sige noget. Michael sagde Danmark jo. Vi var vikinger, vi har erobret hele verden, og nu har vi mistet alle landene. Ja. Yeah. Altså, det er jo typisk. Heldigvis. Eksempel. Ja, heldigvis. Så vi er totalt stænger. Som vi så ændrer til nogle nye karmabuer, så bygger vi broer til Sverige, i stedet for at nakke dem, som vi har gjort. Jeg tror, det er 86 gange i verdenshistorien. Ja. Eller de har nakket også. Men det vidste også, ikke? Jeg vil stadig gerne have skåne landet tilbage. Ja. Jamen, det er jo bare sådan en tanke, jeg har gået med. Altså, jeg tænker, at det her med Færøerne og Grønland, varsler den der tanke, jeg synes, de skulle gøre selvstændige, og så skulle vi hjælpe dem. Så kunne vi drosle alt det her militære ned, vi har. Godt, det lader vi lige stå. Men det kommer ikke. Der er lidt usavn. Godt, jeg prøver lige at læse mig igennem. Det er svært, fordi jeg har opbrudt mig selv, men også fordi vi prøver lige at være helt sikre på, at vi er med på det her. Okay? I må også spørge ind til det. Jeg vil give mit bud på, hvad det er. Martinus prøver at beskrive os her. Fordi nu har jeg understreget noget, og det er fordi, at det kan være, at I begynder at se anderledes, når I åbner avisen, når I ser det her understreget. Og de stater og personer, der endnu er så primitive, at de i dag underminerer andre folkegruppers og enkelte personers normale viljeføring, og dermed deres normale ret til livet, er altså i virkeligheden i gang med at forberede sætningen eller fængslingen af deres egen vilje. Deres skæbne kan således med absolut sikkerhed forudses. Det er ikke bare en frisk påstand. Det er simpelthen sådan, at det. Men ud af disse viljestyrke, og det er jo så det, vikingerne der. De der gave vikinger, som skulle i Valhall, og som mente, det er det, der er lykken, det er det, der er lyset. Det bliver til mørke. Det bliver det nye mørke. Og leve på kostning af andre, det vil de ikke mere. Nu vil de bare leve i fred og fordragelighed med deres naboer, betonbruger over til Sverige og så videre, og lave handelsforbindelser og alt muligt. Så, men ud af disse vildestætninger, og de her er følgende ulykkelige skæbner, opstår der i menneskene et begyndende talent for skabelsen af en livsændring inden for hvilken man kommer mere og mere uden om de bevidsthedslag og tankearter, af hvilke de ulykkelige skæbner opstår. Man bliver således mere og mere forstående og venligsindet over til næste. Denne nye væremåde er den begyndende, virkelige menneskementalitet. Så vi går fra at være dyr til at, nu skal vi til at blive mennesker. Det er der, Martinus siger, der kommer ord til sin ret. Vi er dyrerede. Ha, siger han. Uden at nedgøre det, han siger bare, I er dyrerede. Men hvis jeg kommer mig op i mennesket, så der er åbent døren, når I er så klar. Den bliver forløbig betegnet som humanisme. Og så valgte jeg at stoppe der. Jeg kunne fortsætte hele kapitlet. Men det der med, at vi begynder at vi har jo en verdensopinion, som godt forstår, hvad er menneskerettigheder, hvad er ordentlig ret. Altså, hvor det ikke er magten, der bestemmer.
Men vi begynder at få en international forståelse af, at man har rettigheder. At der er noget, der er i jorden og ikke er i jorden. At der er noget, der bør være og ikke være. Og hvad er det for naturlov, der er egentlig os? Det er jo en ny lov. Fordi vi er jo vant til, at det er magten, der bestemmer. Men der kommer hele verden rundt et ønske og en længsel og en logik af, at selvfølgelig skal et lille barn, der vokser op i flygtelejre, have rettigheder, eller selvfølgelig skal mennesker jo have medbestemmelse i ting osv. Og det sker på forskellige trin, men det er ikke til at stoppe igen. Der er en ny verdenskultur, med, hvor det er retten, der har magt, er begyndt at spire op igennem sneen. Man er ovenbøbet begyndt at snakke om dyrenes rettigheder. Yes. Det er et udslag af det. Ja. Fordi hvis man lever på kosten i andre, så har man ikke noget. Og som nogen fortalte i går, løven har jo ikke nogen kababes over at æde en eller anden gazelle, selvom at gazellemoren har tre unger, der går derovre og græsser, og som dør lige om 2 minutter, fordi at den ikke har, de ikke har noget mor mere. Så mangler vi bare blomsternes rettigheder. Jamen, de kommer. Vi har for eksempel nogen, der ikke plukker dem. De skal have lov at stå og blomstre. Jeg har tid nok, at den fæsede ind. Jeg synes godt, man kan få den flere gange, for det er overvældende. Men vi ved jo meget af det der. Jeg tager den igen, må jeg sige. Er det? Men er det for meget at kalde det lov for stikning? Nej. Det står direkte. Og man gør det selv. I uvidenhed. Det er ikke ondskab eller dumhed eller noget. Det er uvidenhed. Man tror, at man har løst problemet, og alligevel så kan man ikke flyve ud af det bur, man er i. Man bliver ved at være i det lille bur. Man kan ikke flyve ud. Og dem, der gerne vil have, at man er i bur, de er bare glade over, man stikker. Arme Putin, siger det bare. Arme Putin, bliver der sagt. Hvad er det, du vil? Er der noget? Biden og arme. Arme Biden. Er der flere arme? Og Mette Frederiksen. Arme Mette Frederiksen. Ja, arme. Arme. Vi er arme. Der er ikke nogen, der er arme. De har, vi har været vores rolle i det her. Vi er fuld gang med at gøre. Alle er på plads. Alle har deres rolle så fint. Så det var lidt sarkastisk sagt, eller hvad? Eller ironisk? Eller? Det var sarkastisk. Godt. Vi kender hinanden nu. Ja. Jeg er bare så betaget af hans citat, den dag uvidenhed ophører det såkaldte onde med at eksistere. Og det er det, han skriver også her. Der opstår simpelthen, at de ulykkelige skæbner i begyndende tendens på skabelsen af livsændringen. Altså, så det er simpelthen, man kan ikke engang spore sig nogen, fordi man kan ikke gøre det bedre. Man har sin rolle, og man er i den frekvens. Nej, men det var min lille sjove måde at præsentere noget, som vi måske ikke kender, men jeg synes, det er tankevækkende, at vi skal lige huske, at det er vores uvidenhed, der skaber det, vi egentlig ikke ønsker, og alligevel så tiltrækker vi. Alligevel så får vi det sat ind i vores liv, og er lige bare, altså som jeg sagde, bliver du dum og klippe sin egen mening af, men det er sådan, det er. Og igen, nu kommer der lige lidt tekst tungt, men noget tekst jubel. Så jeg klippede det lidt i stykker bare for at kunne få det ned. Er det i orden at læse det der? Er det ikke rart nok? Ja. Det er jo også. Jeg kan ikke sige det bedre, selvom jeg, der er noget inde i mig, der siger, at det kunne jeg måske godt. Men nu tager vi lige Martinus ord, så kan vi have det ovenpå, ikke? At den i slutfase vil blive så afvigende eller forskellig fra den nu døende verdenskultur, at man kan udtrykke den som en helt ny himmel og en ny jord, i hvilken retfærdighed bor. Det var den de unge Jens Erik, der lige søgte retfærdighed. Det vil han godt lige finde ud af, hvor finder det henne, hvor kommer det henne. Det bliver selvfølgelig, når man her ved den nye himmel forstår den almægtige visdom, der opstår ved den materialistiske videnskabs sammensmeltning med åndsvidenskaben. Og ved den nye jord forstår den materielle tilstands ændring til en sådan fuldkommenhed, at adkomsten til livets materielle goder ikke mere kan erhverves på grundlag af den mere begavedes udnyttelse af den mindre begavede, eller ved den stærkeste udnyttelse af den mindre stærke. Ingen som helst kan leve på andres bekostning. Amen. Så det lyder lækkert. Ja. Er vi med på det? Ja. Jeg synes også, han skrev godt. Ja, jeg synes ikke. Jo,
Det tror jeg faktisk ikke, jeg forstår bedre. Og det er jo, man bliver sådan lidt om hjertet, og det er lidt glad over, at der er sådan en lovmæssighed i det her. Det er ikke bare, hvad vi håber på, eller skal tro på, eller noget. Det er simpelthen sådan, tingene er her på klubben. Vi er i gang med foråret, og vi mærker, at den begyndte varme spire. Hvad siger du? Der var en hånd. Når denne ændring til fuldkommenhed er sket, vil den jordiske menneskehed være udrenset fra sine dyriske principper, såsom ejendomsbegær eller havesyge, røveri, bedrageri, misundelse, skinsyge, ligesom hadets og krigens tankearter og mordtendenser heller ikke kan eksistere til det fuldkomne verdensrige, med alle verdens mennesker til indbyggere. I dette klode eller planetarrige, som jordens mennesker der udgør, kender man ikke til suveræne nationalstater eller tilsvarende enkeltpersoner eller grupper af personer, der i form af forretning kan monopolisere livsværdierne som privat ejendom og dermed skabe gene, skabe forstoppelse i jordorganismens nærings- og livskraftsfordeling mellem menneskene og staterne indbyrdes. Mennesker og stater. Hele går i flød. På makrokosmos, mikrokosmos. Det hele er på vej i den samme nordvestighed, den samme retning mod en ny frekvens. Og bare lige for en påmeldelse. Det er sådan en lille pixibog her, vi snakker om. Lille pjosker. Nogle kommentarer til det her? Det er smukt. Hvilken bog er det? Hvilken bog? Kunstskabens. Nej, kulturens skabelse. Kulturens skabelse. Yes. Nej. Kulturens skabelse. Så når vi nu snakker om penge, og jeg har lavet den der lidt flotte overskrift helt tilbage, vi kommer tilbage til det endnu senere end nu, men så kommer der lige nogle klare ord fra Martins overtråd, så ser vi lige penge som fænomen, og som en menneskelig måde at organisere os på. Og igen, jeg bliver til at læse op fra en til anden. Det her det er bare udvalg af nogle af de ting, der står i den her bog om det her. Men det kunne være en sang af de der naive hippier i rockgruppen Bifrost. Mm. Og jeg har den der mistænkt for at sidde og bladre den her. Fordi det er næsten at sætte musik til. Det der står med. Vi skal prøve at høre den en gang. Der bliver ikke nogen valutavanskeligheder til når den samlede menneskehed og ikke enkeltpersoner, aktieselskaber eller stater ejer jordens værdier eller materialer, bliver der ikke nogen at handle med. Forretningsverdenen forsvinder således ud af sagaen. Menneskeheden skal ikke mere købe materialerne hos monopoliserede besiddere eller indehaver af disse. Den skal ikke blive ved med at købe noget, der i forvejen virkeligheden er dens ejendom. Således som den nødvendigvis må i dag, grundet på dens ufærdige udvikling, og den heraf følgende manglende forståelse af selve livets struktur. Livets struktur. Hvis vi tager en tur i skoven, så kan vi se livets struktur. Livets struktur det er, når vi går i skoven, så kan vi se træerne står og suger sollys til sig. De har rødderne dybt ned i jorden. De tager det, de skal bruge. De tager ikke menneske brug. De tager det, de har behov for. De strækker ud og får lyset. Gratis. De skal bare tage imod. De får næringen. Det kommer til det. Regnvandet kommer til dem. De livsudfoldelse fuldstændig. Og en ting er, at de får det, de skal bruge. Men de giver, hvad de har. Så de giver kerner og noget til de dyr, der lever hernede. De giver redemuligheder. De giver ny kompost til andre planter, der kan bruge op og vokse op. Det er livets struktur. Og det er meningen, vi også kommer ind i balance med helheden og bliver en del af helheden, hvor vi giver det, vi har til overs, og vi tager imod det, vi har brug for. Det er noget for mig. Det er det, jeg bare med i det der. Så skal jeg være på dansesrejse eller flygte lidt fra det, så er jeg bare med på det her. Og der kommer lidt mere her. Når livsfornødenhedernes fordeling ikke mere skal foregå gennem handel eller forretning, bliver pengesystemet totalt overflødigt.
den eneste værdi i verdensplanen, bliver derefter den menneskelige arbejds- eller skabeevne. Den er det eneste, der kan forvandle jordens naturprodukter til nytte, glæde og velsignelse for mennesket. Det er den eneste værdi, der er tilbage. Så penge bliver hverken et byttemiddel eller et investeringsobjekt. Det bliver simpelthen bare, vi har det, vi har brug for, og vi giver det, vi har til os. Vi giver det, vi gerne vil give, og vi tager det, vi har brug for, det, vi gerne vil have. Fordi vi opfylder kærlighed, og derfor ikke har lidt ekstra lag, det hedder. Og lige lidt mere. Bare lidt. Det er rart. Men så er vi uden for livsloven, siger Martinus. Og den er ikke, den kører fuldstændig slavisk afsted. Vi kan godt gå udenom den, men det koster bare smerte og lidelse. Men jeg skal lige for guddommen sige, at det er godt, at vi lige gør det, fordi det er med til at opretholde al eksistens. Fordi hvis ikke der var kontrast og mørke, så ville alt ting ikke kunne lade sig gøre. Så derfor så er vi nu til lige at mærke modsætningen til det rene lys, den store kærlighed. Så det er det, vi er i gang med. Spørgsmål? Der er ingen, der tør at tage imod. I får en opgave lige om lidt, så jeg håber, I har lært lektien her. Fordi så skal I jo være lidt elever nu her med det. Det bliver ikke sådan en mellempause, det bliver sådan, vi slutter lige af med, at I får nogle opgaver med at forstå, hvad betyder det i jeres liv. Så det må vi jo se, hvad I finder ud af der. Men nu skal I bare lige have den her også med. Jeg bliver fuldstændig blød, om jeg længere sikker, at jeg kan tale og sige det højt uden at blive sådan helt rørt. Jeg prøver. Skal jeg læse? Det er meget gerne, fordi altså, jeg, det her, det er, altså, jamen, jeg, de læser, jeg har haft som barn, at det er simpelthen bare lige bredere op. Jeg vil godt læse. Vi vil gerne høre dig læse det op, Jens Erik. Okay, så tilgiv mig, hvis jeg ikke nægger. Verdensstatens regerings fornemmeste og vigtigste opgave bliver derfor denne. At garantere, at et hvert barn, der fødes, kommer ind i det manifestationsfelt, hvor det har sine evner og talenter, og dermed har sin lyst og længst. Her vil verdensstatens myndigheder se det som absolut livsbetingende for opretholdelsen af samme stats fuldkommenhed, at det får den bedst mulige undervisning og uddannelse i nævnte felt. Og hvad var nævnte felt? Det vil det selv. Hvis det er min livsformål, og det jeg skal. Derved vil det blive i stand til at yde sit bedste eller allerhøjeste i samme manifestationsfelt for verdensstaten og medmenneskene. Livet kan således ikke i verdensstaten blive en trædemølle, der tvinger individet til dagligt at arbejde med noget, der ligger langt fra dets evner og særlige begavelse, og derfor vil være langt fra det, der er dets naturlige livsløst og længst. Det er store. I kan mærke den hele energi. Vi snakker om slaveri i første del af vores foredrag. Vi snakker om, hvordan man enten er undertrykt eller skal undertrykke andre. Vi kan slet ikke få ind i vores hjerne, hvad det er, der er ved at udfolde sig her på kloden. På kloden, ikke engang bare i himlen, når vi dør og kommer op i paradis. Nej, det er her kloden, vi er i gang med at skabe noget så balanceret på jorden. Det er en tale om livet eller himlen. For nylig var der en fjernsynsudsendelse. Fra Aarhus. Det er godt. Hvor der under den store arbejdsløshed, og der så man, hvordan kreativiteten blomstrede i al kulturen. Og i 80'erne? Ja. Det er kartoffelkur. Det var TV2 og mange flere, men det var også i forretningslivet og så videre. Det var Så det er ikke kørende. Du kan altså ikke høre dig. Du må gå ned på scenen, eller også må du tale lidt højere. Ja, altså jeg kan prøve at referere. Du fortæller om, at i krisetider, der var arbejdsløshed, der var... Var det i 80'erne i Danmark? Ja, det kan jeg jo ikke huske. Nej, det var det, fordi jeg var der selv.
Og man i Aarhus oplever, at der kommer masser af kreativitet. Folk har en selvopretholdelsesdrift. De vil ikke bare gå og vente på at være en del af offerhistorien. De skaber noget selv. De begynder at tage nye initiativer og lave nye løsninger og noget. Og derfor havde Magdalen også meget travlt for at tage de der unge mennesker i arbejde igen. Ja. Fordi at, det blev lidt det for blomsten og lidt for meget i mig frem for, at nu skal vi lige alle sammen dukke op og så arbejde. Og det i det rammer, vi er nu, der er vi over 3 millioner mennesker erhvervsaktive i Danmark. Det er, folk kommer fra hele verden kan forstå, hvordan det kan lade gøre. Slaveriet er til top 20 kørt dagligt. Jeg håber, man har afslaget i sit dagligt, fordi det er bare helt fantastisk, som vi har formået at lave et arbejdsland, hvor vi arbejder 30-50 timer om ugen og knokler og er produktive, effektive, kørbare i dag. Og skal have masser af uddannelser, hele tiden opkvalificeres, hele tiden blive bedre og hurtigere og dygtigere og sådan noget der. Det kan vi ikke blive ved at holde til, og det har også en grænse. Men det er spændende, at de der andre perioder, som du fortæller, Kai, pludselig der popper noget op. Der er noget inde i mennesker, som vil ud, og det kan ikke standses. Og det er på vej. Så dejlig kommentar. Jeg håber, I fik det med, selvom jeg lige har oversat. Lad os se, hvad der mere kommer ind her. Nu er vi, ja, kapitel 37 er lidt langt her. Da fabrikationen i verdensstaten ikke befordres for at skabe profit eller berigelse, men udelukkende kun for at kunne skabe tilfredsstillelse af det daglige livsfornødende behov, bliver det ingen overproduktion eller skabelse i blinde. Således som tilfældet ofte er i dag, hvor det næsten udelukkende er profitten eller berigelsesmuligheden, der danner grundlag for skabelsen. Det taler for sig selv. Det taler for, når vi går ud i skoven, vi kan se, der er præcis det, der skal være. Og hvis der er grundlag for det, så kommer der nye planter op. Og hvis det ikke er, så er der bare ikke det. Så det hele kører i kredsløb, det hele kører efter den balance, der er i tingene. Der er ikke noget, der skal have mere ud af det. Der er ikke noget, der skal have mere, end I har gået for. Yes. Ja. I bliver godt klædt på, fordi I får en stor opgave. Mm. Så det er godt, I får noget. I kan ikke sige, jamen, hvad skal vi stille op med den her opgave? Fordi det var hørt. Der er en relativt set mindre gruppe af jordens samlede antal mennesker med maskinernes hjælp er i stand til at skabe de livsprodukter, der skal til for at dække hele menneskehedens manuelle behov, bliver der således frihed for alle de øvrige mennesker på jorden til at arbejde og udvikle sig i livets største kunstneriske skabelser. Litteratur, sang, musik, male og billedhuggerkunst samt alle andre mulige kunstarter, der kan forskønne og opleve dagliglivet for menneskene. Ingen kommer således til at arbejde i andre felter end dem, der så at sige er deres hobby. Det er optur. Men det er det drømmeri, eller hvorfor kan det? Nu spørger jeg det, hvorfor kan det være sådan? Det er jo for godt til at være sandt. Pengemagten er udslettet, kærligheden er vundet, næste kærligheden. Og vi får adgang til alle de ressourcer, som vi har brug for, som er til at skrive. Så I anerkender, at det er en farbar vej, og ikke bare en anden? 100%. Det er ikke et eller andet tankespind eller noget? Nej, absolut ikke. Vi er fuld sving med at bygge det. Jamen, jeg er med, Bjørn. Men vi er ikke mange, der tør tænke så vidt stort. Fordi vi er ligesom indlejret i den gamle landskultur. Det skal være hårdt, det skal være lidt svært. Og det kan ikke bare have sjovt altid, vel? Ja, det kan vi skal nyde, før vi kan nyde. Man kan ikke bare gå og glæde, altså være glad for arbejde. Det må også godt være lidt hårdt. Var der ikke en, der sagde det? Det må godt være lidt hårdt at gå på arbejde. Hvad? Er det hørte ikke en, der sagde det? Det skal jo ikke være sjovt at gå på arbejde. Jo, det skal også. Kan I huske, hvad det skal kun være sjovt at gå på arbejde. Det er ikke, der siger, at det er Mette Frederiksen. Nej, det kan det ikke være. Hun er jo statsminister. Hun er jo den, der skal sørge for, at vi alle sammen har det godt. Hun skal sørge for gode livsvilkår for os. Hun kan ikke gå og være en diktator og have det. Det behøver ikke altid være sjovt. Var det vores statsminister, der sagde det? Ja, det er forfærdeligt. Har vi... Jamen, hun er jo diktator, hun har ikke blevet valgt. Jeg ved ikke, hvem der vælger hende. Er det folk, der har...
der er helt en om at stå og slå ind i hovedet. Ja. En mærkelig folk. Ja. Nå. Men det siger lidt om, at den gamle verdenskultur er sådan. Er du med hjemme her med os? Det gør hun ikke. Ja, han er hammer. Det var lige en pause. Prøv at tage den og tage med her på og sige hej. Det her, det siger lidt om, at de logikker, vi sidder her, de er væsentligt forskellige fra dem, vi har til dag. Og jeg kæmper med mig selv. Altså, jeg drømmer og idealist, og jeg længes og alt muligt, og alligevel så er jeg indlejet i den sorte kirke, og i pietismen, og i arbejdskulturen, og i arbejdsgivernes rundt, og nu skal du også bare bidrage til samfundet, og blive samfundssæt, og du skal gøre det, og du skal. Det er en gammel kultur, det er flokbevidstheden, det er hele det her menneske, du skal underlægge dig den stærke. Det er en ordre. Det handler om. Du skal være en lydig borger, du skal være en god soldat, du skal være en ordentlig medarbejder, du skal vise. Og det er også sådan set rigtigt nok, men hvis det er på baggrund af pligt, og du skal ofre dig, for nemlig det bliver aldrig godt. Ude i skoven er der ingen, der ofrer sig for hinanden. De lever sammen, har det godt. Det kan godt være, at reven spiser musen, men altså, det er jo så, at det tager det ind af. Men som dybest set, så er det det, i det menneskeværdige, er det ikke det, det handler om. Så det er noget i vores mindset, og nu begynder I at forstå, hvad det er for en opgave, vi får lige med, men det er jo alt sammen noget, der foregår her. Fordi vi startede det her kapitel efter pausen. Jeg snakker om, at det begynder at dæmme for os, at det er ikke vores egen forståelse, der skal ske en forandring. Det er ikke derude. Det er ikke en eller anden diktator, eller en eller anden revolutionær, eller en eller anden bevægelse, eller den der bagne i højskole, der skal komme og redde os. Eller det er herinde i vores lille hoved, der skal lige spore på. Og det er det, vi hjælper hinanden med. Jeg giver mit håb og bidrag til at sige, kom, lad os lige prøve at holde fanden højt. Og sige, ja, hvad kunne vi erstatte det her med? Hvad kunne vi få plads til herinde, i stedet for det gamle? Fordi vi er ved at blive mætte af det gamle, ikke sandt? Ja. Vi er ved at pløjes i hele tiden og skulle ofre os og skulle slide os lader og nogle andres behov. Men hvor var altså, det er så rørende. Jeg har lyst til at læse det, men det gik til at gøre. Men hvor er det smukt? Fordi det er langt over ordene menneskerettigheder. Det er langt over ordene lovgivning. Det her, det er langt over det her med at aftale noget på arbejdsmarkedet eller i samfundsordenen. Det er kærlighed. Det er så høj frekvens, det er så høj en visdom, det er så høj en måde at leve sammen på, så det pludselig ikke er sådan noget med, så noget for noget og alt det der. Vi er ude i, at jeg vil det bedste for alle, og alle vil det bedste for mig. Det er godt, vi stopper her om en times tid, fordi jeg leder, hvad det her er. Nu tager vi lidt mere. Et hvert menneske vil derved komme til at føle stor glæde ved tilværelsen. Den gruppe, der skaber det manuelle behovs tilfredsstillelse, vil også kunne bestå af mennesker, for hvem de fag, de her er betinget, også er hobby. Så de få mennesker, der ønsker at lave, de synes også, det er stort fedt. Nå, i disse deres hobbyfelter skal et hvert menneske yde værnestaden de få timers arbejde om ugen. Deres livsfornødenheder har kostet andre mennesker at arbejde. Sådan. Der er en masse mellemregning i det her. Det er jo ikke bare sådan lige, men det er fordi, at teknologi bliver den løsning. Det er teknologien, som går ind og bliver den, der faciliterer. Fordi teknologien bliver lavet af kærlig tilgang, og ikke fordi vi skal udvikle andre, undertvinge nogen eller sådan. Teknologien bliver pludselig helt anderledes. Lige nu er der mange, der forskrækker over teknologien, fordi man ved, at der er en egoisme bag, og som vil udnytte andre, eller bruge det til noget, have noget ud af det. Men teknologien bliver pludselig den, der organiserer tingene her. Og for eksempel et af udtrykkene, han læser eller skriver, eller taler i et sammenhæng, så siger han, vi finder da ud af at lave fabrikker, der kan lave fabrikker. Altså, mens vi går og maler og tegner og ud i skoven og laver dejlige samkur og nyder hinandens selskab og i det hele taget,
sjovt, ikke? Vi får godt fabrikkerne der, fabrikker. Og det er altså ikke sådan nogle sorte, nogle med høje skorstene. Det er nogen, der er i pakken med livsloven. Det er nogen, der tager kosmisk energi ind. Det er nogen, der arbejder og tjener muskelen. Nå, det er syret, ikke? Jo. Fedt. Ingen kan således i verdensstaten komme til at snylde for statens eller medmennesker. I sandhed, her er menneskelivet virkelig blevet til en ny himmel og en ny jord, i hvilken retfærdighed bor. En cirkisk retfærdighed begynder at blive et accepteret påstand, og ikke bare et eller andet område. Det begynder at blive noget, jeg tænker, okay, så er der retfærdighed. Der er ikke et eller andet, jeg ikke kan sove om natten for. Der er et eller andet, som jeg kan lægge mit hoved på og sove om natten og med ro. Livet her er virkelig blevet til juleevangeliets fred på jorden og store velbehagelighed for mennesker. Så nu er det at være til, at I skal have opgave, og vi tager lige den her symbol 26. I kan se, vi så den røde, da vi startede med at tage emnet op. Den lavintellektuelle. Det her, det er højintellektuelle. Det er når vi bruger vores hjerne og følelser og intuition og bygger sammen. Har fælles mål, hver især. Vi vil det samme, men vi er individer. Vi er ikke ens, vi er ikke harmoniske, vi er ikke standard. Vi er fuldstændig individer, men vi ønsker det fælles mål og bygger det op på den måde. Så sådan derfor er symbolet lavet på sådan en fuldstændig symmetrisk måde, fordi at alle ønsker det samme. Men fra hver deres side af, kan I se, det er ikke, at det alle sammen bare bliver fuldstændig ens. Det er, at vi hver især vil det samme, men vi er forskellige. Vi er individer. Nå! Men det er bedre end Martinus ord. Det kommer her. Denne begyndende humanisme giver væsentligt evne til at føle respekt for andre væseners liv og ejendom, og stimulere dens lyst til at være med til at skabe velsignelse og glæde for andre væsener. Når denne næstekærlighed i sin kulmination er det ufejlbarlige slutresultat af den følelses- og intelligensmæssige livsændring, den nuværende på magt, krig og våben baserede verdenskultur i sin udløsning er i færd med at afføde, bliver forjættelserne om en kommende fredens verdensbruge således her synlig som videnskab. Det er dog vist. Og nu har jeg læst den, så nu skynder jeg også bedre at tage den med lidt højt. Alle loves fylde er blevet til kød og blod, til hjerne og hjerte i mindste svære måde. Den virkelige kulturskabelse er sikret. Alt er så godt. Så nu er det jer. Jeg har haft festlisten, jeg har bare kunne læse den op på en skærm og sidde og præge ud og mene og sådan der. Men nu er det jer, der har den. Fordi, hvis I har fuldstændig fod på det og sådan, så kan I bare fortsætte, hvor I kører hen. Men hvis der er et eller andet, der inspirerer jer og tænker, er der noget, jeg lige skal gøre mig klar, så er det nu. Fordi, der er et symbol mere her, som hedder jordklodens fuldkomne menneskeretstilstand. Menneske. Rige tilstand. Og det er langt ude, langt ude. Det er, vi er herude og sejler herude, der er nogle tusinder endnu. Men det er lige rart at sige, det er det, vi er på vej nu. Så, jeg beder hver morgen om det daglige brød. Og det er jo et symbolsk ord, fordi det betyder, at jeg tager min dansesrejse hver dag. Se, hvad er det egentlig, jeg har brug for? Og ikke mere end det. Så jeg beder for, at jeg kan begrænse mig i det her overflødige samfund, til at sige, hvad er det, jeg har behov for, og hvad har jeg at give væk af, og derfor at det, jeg har at give, at jeg kan få lov at give det, og at jeg kan tage imod og få det, jeg har behov for. Så det daglige brød er vidt forskelligt for os mennesker. Der er ikke standard, der er ikke fastlist, den har jeg ikke her på slide 2 eller noget. Men det er også, hvad I selv skal finde ud af, hvad er det egentlig, jeg har brug for. Og alvoren i det her, det er jo, at hvis vi vil have mere, end vi har brug for, hvad sker der så? Syge. Så bliver vi syge. Ja, for eksempel hvis vi spiser mere, end vi har brug for.
eller rager mere til os, end vi har udforskninger. Var der mere, der havde kommentar til? Loven for stikken træder i kraft. Men ikke så svindende, den arbejder fuldstændig ud i kolden. Men den sætning ligger jo i fadet over, jo. Ja, og det er den, jeg også lige tager med. Ja, i os i dag, hvor daglige brød, det er alle dine livsfornødenheder. Så jeg håber, I kan oversætte det til jeres eget liv, for nu får I opgaven, og så kan vi lige udveksle, når I lige får tid. Jeg ved ikke, hvordan vi gør det, om vi skal gå i grupper. Vi har lidt over en halv time, men jeg synes, det kunne være rigtig spændende, hvis I gjorde det lidt klart. Man kan jo lave en gruppe for sig selv, sidde og fundere lidt over det, men man kan også gå med stykker sammen. Jeg synes, det er med at høre hinanden om, hvad er det, der er vigtigt for dig? Hvad er det, jeg skal have ind i mit liv og sikre mig? Og så også lytte med en åbenhed, i stedet for at dømme hinanden. Og sige, nå, okay, så du skal have 20 smøger hver dag. Ja, det har jeg brug for. Nå, okay. Jamen, så er det det, der er mit daglige brød, fordi det har jeg det godt med. Det er vigtigt for mig. Er I med sådan en øvelse? Altså, at være lidt nysgerrig på det, fordi ved at høre andre mennesker sige, hvad er det egentlig, jeg har brug for, så bliver man også reflekteret over, hvad er det, jeg selv lige skal afpasse, så jeg kan komme i balance med ting. Så det, jeg kan i hvert fald gøre her, det er, at jeg sætter et tidspunkt på. Så jeg foreslår, at vi mødes om et kvarter. 10 minutter over. Er det ikke passende nu? Jo. Og så er det metodefrihed. Hvem man har lyst til at gå sammen med, om man vil snakke lidt med sig selv eller noget, men synes, prøv at sætte jer ned. I kan også gå en runde ude på kæntet på lidt frisk luft, men vi mødes her 10 minutter over, og så vil jeg godt høre lidt om, hvad I er blevet klart. Måske der er noget, der overrasker jer. Jeg tænker, det er faktisk vigtigt for mig. Eller det må jeg godt have, eller det skal jeg måske ikke gå og eftertage mere, eller hvad det nu er. Lad os se, hvad det dukker op. Så 10 minutter, og så har jeg, fordi vi skal svare på de spørgsmål, tiltrækker du penge og værdi. Det er jo det, jeg startede ud med. Det skal vi lige prøve at se, hvad er det, vi gør. Så den møder vi sammen 10 minutter. Okay. Jeg havde ikke det. Det tror jeg, du har. Det er bare så meget, så jeg behøver ikke at rejse mig. Så kan bare sidde her. Hvad siger du, Mignon? Jeg ved det ikke. Ved du ikke? Ja, det er noget. Tak. Jeg giver dig nogle tegner til reflektion. Ja. Så er det lige, jeg får mig. Ja, eller. Jamen, så er det en god tur. Det er ikke lige til. Jeg fandt ud på den anden side af den her rute. Okay, det kan være godt. Men det bedste var at walk and talk i naturen, men det er ikke lige til nu. Er du med i en gruppe, eller vil du være med i en gruppe? Det ved jeg ikke. Jeg vil ikke anbefale, du er i gruppen med Per. Per, jeg er lige ikke selv. Nej, det er også derfor, at jeg siger, så tag Conny. Nej, vi skal lige have den slået fra, det er jo det, vi hen og sige. Vi skal bare ud og kramme. Jeg står den sted, vi kører. Jeg tror, de redigerer ikke. Jeg skal forbi dig, min ven. Den kører, men den siger bare noget. Vi går i gang med en lille pause, hvor vi afslutter dagens tema for i dag med lige at runde af fra jer. Og nu, mens I var væk, så fik jeg lige kigget lidt på den her liste, som jo hører til den lavintellektuelle epoke, som vi står i, og hvor vi ligesom lagde et skudsmål på, hvad det er, vi står med. Så jeg vil bare lige bruge 30 sekunder på lige at tage ordene frem igen. Og til jer, prøv på et eller andet tidspunkt, og så prøv at sætte ordet ind her i loven for stedet. Det jeg antyder, og ikke mere end antyder, er, at vi skal være utrolig opmærksom på, hvad er det for en overvisning, vi går med. Det er jeg i hvert fald. Jeg er meget opmærksom på, hvad er det for en overvisning, jeg har. Så jeg siger ikke, hvad der er med det, men
loven for stikken handler om, at der kan kun ramme os det, der kan kun, om, der kan kun ske i vores liv, som vi selv tænker. Så i det lys, når vi ser på de her ord, forstå i respekt for symbolets logik, at hvis vi oplever noget ubehageligt her i livet, så er det noget, vi har fortjent. Det er noget, en gave for at lære om os selv, fordi vi har præcis sat os i den situation til at lære det. Så jeg fik en masse tanker i gang, da jeg så på den her, og begyndte lige at tænke, hvad er det for en energi, der ligger i nogle af de her. Men prøv at tage dem ind, hvis I får lyst en tid, og det bare det hele taget i jeres liv. Hele tiden lige stoppe op og spørge, hvad er det, jeg er optaget af? Hvad er det for en overvisning, jeg går med? For det kan meget nemt være den gamle verdenskultur, man går med, og egentlig ikke det nye. Og så er man nu engang bare i den gamle verdenskultur. Fordi det er der, man er. Men det bliver man træt af og midt af, så det går også nok selv. Nu vil jeg rigtig gerne høre, vi har en lille afslutning på et par minutter til sidst, men ellers så er det næste 10 minutter. Kunne jeg tænke mig at høre, er der nogen, der vil fortælle lidt om det, der er deres daglige brød? Gav det en mening i den opgave? Mm-hmm. Kunne I prøve at tænke noget? Det var ligesom, hvad der var vigtigt for dig. Ja, fantastisk også. Det var, ja, lad os høre. Ja, altså, jeg skulle på toilettet. Men så fik jeg en sang, da jeg kom ud af det. Og sagde, vær glad for, hvad dag du har. Ja. Altså, helt taget smil til verden, og verden smil til dig. Det er mit daglige brød. Så en tilfredshed? Ja. Med det, man har? Ja. Ja. Det var det. Mit er bønt og stille praktisk. Ja. Det er sådan, sende et ønske ud, sæt dig hen, og hvad er svaret? Det, jeg hører, det er, at komme i balance med selv, stedet for at efterstræbe hele tiden være ude. I det her, jeg skal opnå det, jeg skal have det her, jeg mangler det her, jeg skal have det. Men kom ind til sig selv og sige, det her, det er det, jeg sætter pris på. Jamen, jeg arbejder med at blive sund og rask nu på alle felter. Og det gør jeg via en global organisation, hvor vi arbejder med nøjagtigt det, du snakker om her. Med den teknologi, der kan skabe den frihed. I en anden gør jeg det ved, hvor vi har et paradigme for, vi ved, det sker, vi ved ikke, hvornår, vi ved ikke, hvordan, men det er nøjagtigt, det du beskriver, det er fortæller. Det er skrevet ned på hundredvis af sider. Vi har fået trænet i det flere år. Jeg er i en tredje organisation, det her Connected Consciousness, Love One Society, Quantum Healing System, og vi alle arbejder på, og vi er langt over 100.000. Og vi er ved at skabe det. Og jo flere, der kommer med, jo hurtigere skaber det, for det er os, der skaber det. Og du har ret, det er herindefra, det kommer. Ja. Men når vi gør det sammen, så hæver vi energien, når det går hurtigere. Og så nu bliver det dejligt for mig, fordi jeg vil jo gerne fiske efter noget konkret. Fordi de der værdier, vi lægger ind i vores liv, det er dejligt, det er en god mentalitetsøvelse. Men jeg vil jo gerne høre, hvad er det, I så putter ind i gryden. Og du kommer med et eksempel på, her er der en organisation, her er der noget inspiration, der er nogle handlemuligheder i dig, som kan gøre en forskel på din helbred, og derfor din mulighed for at være et omsorgsfuldt kærligt menneske. Så der har vi pludselig noget i dit liv, et eksempel på noget, som det er ikke bare luksus, det er ikke bare noget begær. Nej, det er faktisk mit daglige brød. Det er mit daglige brød. Det er det, der gør, det er det, jeg ender for. Det er det, jeg inkarnerer for. Ja, det er det, der kan gøre, at jeg kan elske min næste som mig selv. Enig. Fordi så har jeg det, jeg er i balance med, så jeg kan videre. Så det vil jeg gerne, virkelig gerne, høre mere om. Hvad? Altså, vi kan altid snakke mad. Jeg håber ikke, der er nogen, der... Eller det kunne være, der er nogen, som højt udviklet selv behøver andet end bare lidt sollys og kosmisk stråling. Ja. Mit er at læse åndsvidenskab og så få udbredt. Ja. Fedt. En af ting. Ja, som en nødvendighed, og ikke bare en luksus hygge til. Ja, ja. Og fortælle om. Ja, fordi man har nogle gange det der need to have og nice to have. Ja. Men for dig er det need to have. Det var lidt enkelt. Ja, vi må godt være det. Hvad betyder det? Det betyder, at der er noget, der er rart at have, og så er noget, der er nødvendigt at have. Okay. Og så du ved, hvis man for eksempel har det smertelige cyklamin, så finder man ud af, hvad er det, jeg har brug for, og hvad er det, vi lige må vente til næste måned til at gå i biografen eller andet. Men for dig er det jo sådan en vigtig ting, at det kan du ikke undvære. Hvis du trives ikke ordentligt, så kan du ikke have en balance med det. Ja? Det er meget vigtigt for mig at komme ud i naturen hver dag. Ja. Plus at gøre noget for andre mennesker, det giver mig sådan sjælenæring, vil jeg sige.
Ej, det er smukt. Ej, hvor er det fedt. Tak for det. Det er jo en vild ting, der kommer frem, fordi jeg har ikke lavet listen endnu. Jeg har bare tænkt, det kan I ikke lave. Jeg har nok også set det. Men det er en fed liste, vi laver. Det er lige, der skal skrive den op. Jeg har brug for at være i positiv energi. Fordi hvis jeg er i sådan en negativ omgivelse, så det er ligesom om, jeg ser mig selv visne. Jeg kan godt holde til det, men jeg har brug for at være eller også alene. Enten det. Så for at det ikke bliver abstrakt, I også, at jeg vil noget med det her, jeg vil gøre det handle næsten noget, vi også kan inspirere os og sige, jamen det er godt, det der, det lyder som om, jeg også kunne have lidt mere i mit liv. Men hvordan gør det så? Jamen så hvis der er sådan, der er nogen, der sidder og diskuterer eller sådan noget, så siger jeg jo ikke, jeg går min vej, fordi det der, det er noget ævel, du går ud. Så siger jeg bare, så skal jeg måske lige på toilet, eller jeg skal lige hente noget kaffe, som ikke er her, eller noget te, eller et eller andet andet. Altså prøver på at gå fra stedet i positiv ånd. Men jeg lader mig ikke være der, hvor det er negativt. Men det kan også godt være, at de taler om noget, som jeg kan lære af. Så jeg prøver at give det en chance. Ja. Men hvis det er nogen, der snakker død og ulykke og sygdom hele tiden, og så slukker jeg også mit fjernsyn. Ja. Så nu kan jeg spørge andre, er det en anvisning, er det noget, der kan overførbart? Eller er det sådan noget hypotetisk? Det er noget, man kan inspirere sig af og tænke, det er også noget, jeg vil have i mit dagligbrød, fordi dagligbrød er jo smukt, det er, at vi trives. Har det godt. Tak for det. Tid til, jeg har skrevet ensomhed, men det er ikke ensomhed, det er enlighed. Ja. Kan I høre det altså? Tid til at være alene. Ikke ensomhed, for jeg føler mig ikke ensom. Alene tid. Hvor jeg kan beskæftige mig med det, der er vigtigt for mig. Og det er udvikling, så jeg på den måde også kan hjælpe mig. Yes. Smukt. Det er til at tage ind. Ja. I kraft af, at der er noget for mig, så har jeg jo kapacitet til at synes, at nye samfund i samfundet, altså økobyer, er det eneste seriøgørende. Så nu fællesskaber? Fællesskaber. Ej, det er med socialt indhold, med egne skoler, egne institutioner osv., så vi får den rigtige retning. Fordi jeg siger det fint, det er ikke fordi jeg står her og skal dømme, hvad der er godt og skidt. Det er bare, for mig lyder det bare smukt at tænke. Og husk, at ens dagligbrød er at være en del af et fællesskab. Ja. Så det synes simpelthen bare er så skarpt og så godt, for man kan nogle gange lige tænke, ved at sige det, vi klarer, det er faktisk en del af mit dagligbrød. Og det kan være et bofællesskab, men det kan også være, at man er en del af en studiegruppe, eller man er en del af et fællesskab. Det, der er det svære i det, det er, at det i den grad kræver individualisten for, at der bliver ydet noget virkelig ægte, holdbart tilfældighed. Yes. For flokdyret. Nej, og gode intentioner og noget. Det skal organiseres, det skal virkelig bygges op. Og det passer rigtig fint med den sidste slide, jeg har lidt, så den tager jeg lige med til for mig personligt. Nå, noget jeg bruger hver dag, jeg går uden for døren, det er bønden. Og Jan lavede en meget smuk ind i går, som jeg tog til mig, da jeg hørte den i Brøndby, om at skete en vilje ikke mene. Jeg beder mere næstekærlighed. Jeg beder om et logisk livssyn. Ja. Beskytte mig for negative tanker, andres negative tanker, så velsignelse, taknemmelighed og hver dag. Hvad siger I? Er det dagligt brød? Ja, bønnen er det. I hørte ikke helt herovre, men det var noget, en bøn. Og være klar over, at det er penge, også er en del af dagligbrød. Men husk at få det med i sin dagligdag for at trives bedst muligt. Taknemmelighed og velsignelse og tilgivelse, det er meget højfrekvent. Og det gør mig godt jo. Ja. Og så gør det også min næste godt. Smukt. Det er en rigtig åndsvidenskabelig huskeliste her, vi er i gang med. Ja? Jeg synger. Du synger? Det er at fortælle historie. Ja. Jeg har brug for at fortælle historie til nogen. Ja, smukt. Så hvis ikke du havde det, så ville du ikke trives lige så godt, som hvis du har det. Så det er et dagligt brød, det er for at trives. Ja, det kan vi forestille os. Vi kan. Mit dagligt brød, det er samfundsudviklingen, følge med i den. Ja. Og at få et større talerør. Ja.
Ja. Fordi jeg har en masse gode ting at sige. Ja, at være verdensborger og ikke bare være mig og mig og min lille verden, men interessere sig for helheden og smukt. Det er jo en uudtømmelig liste, kan vi se, og den er individuelt for hver os. Det er forskellige lister, men det er vigtigt, at vi gør klart, at det er én jeg. Så min sidste slide, det var jo det med, at for mig, så fandt jeg ud af, helt for ung, at blive meget klar over, hvad alt er vigtigt for mig. Og det jeg har fået fint lidt, og jeg er også blevet klar over, at der er også nye ting til, kan man sige, efterhånden som forskellige livsfaser, jeg har været igennem. Men lige præcis det, som han også siger med fællesskaber, er noget, jeg i hvert fald fandt ud af, det skal jeg ikke bare håbe på, men det skal jeg arbejde for, og det skal organisere. Og der er jeg super heldig at have det. Og jeg har jo drillet jer lidt. Jeg har talt til det laveste i jer i min overskrift. Jeg har talt til, hvad kan jeg få? What's in it for me? Og det er jo ikke, for at drille, det er bare for at se kant på. Fordi vi står med et ben i mig, mig, mig. Og hvad er det godt for mig? Det er noget, vi er ved at aflære og sådan. Og det er sådan et så smart salgstrik. Og det er jo sådan, altså det tilgiver mig, hvis I vil. Men ellers så, jeg har gjort det, fordi jeg gjorde det. Men tiltrækning af penge og værdi, det får i hvert fald en anden lyd, synes jeg, efter vi har sammen brugt nogle timer her og fast fokus på det. Vi har for eksempel lige hørt, at penge er noget, der er ved at starte væk. Så hvorfor er det noget, der pludselig skulle være et mål, hvis det alligevel ikke er? Det kan godt være på kort sigt noget. Og selvfølgelig skal vi have penge. Det er for eksempel en del af mit daglige brød, som jeg beder om hver dag. Jeg beder om, at jeg har penge. Det er ikke noget vildt, jeg ved ikke, hvad det er. Det er middag. Nå ja, det er det. Ja, fedt. Ej, men det hele, jeg står lige husker, jeg vil bare lige sige til jer, at penge er ikke noget ondt eller godt i sig selv. Så vidt muligt gør det til en middel, fordi det er noget, vi ikke kan undvære. Det er en del af vores dagligbrød. Jeg beder om hver dag, at jeg har penge til det, jeg har fornyenheder, så jeg kan skaffe det, jeg ikke selv kan dyrke eller samle ind eller få græs. Så der er ikke noget udsigt med intention. Det er præmissen bag det. Der fik I Jens Erik ord. Det er præmissen bag pengene. Det er interessant. Ja. Så tiltræk det, I har brug for. Giv jer selv lov til at tage det, I ønsker. Det er mit ønske. Det er det, jeg lærer af den her bog. At vi skal have det godt. Andre skal have det godt. Og vi er fuldt gang med at bygge nyt op her på kloden, fordi vi har en længsel og en organisk evne, der vokser hos os til at kunne det i praksis. Ikke bare drømme om det. Så min dansesrejse, den bliver bekræftet, men på et højere intellektuelt niveau, og ikke bare sådan en følelse eller en fornemmelse. Jeg får det hjælp til at forstå, og blive rolig, og sove løs. Og gaveprincippet er ikke ord, jeg har brugt meget, men det ligger i hele den gamle, eller den nye verdenskultur her. Jeg har et citat ind, som I selv kan læse. Der var lige en hånd. Nå, det var bare, hvad du sagde, det der med tiltrækker penge og værdi, og så fik jeg så tiltrækker penge eller værdi. Ja, og det er lidt kryptisk, og man kan selv prøve at, altså det er ikke så afgørende, det er mere sådan, hvad sker der i os? Hvad sker der i os, når vi hører det der? Så jeg startede med at sige tak, og jeg vil slutte med at sige tak. Jeg har simpelthen haft så glæde ved at dele noget af det dyrebareste, jeg har. Og I har taget det så godt imod, at jeg...